sgu ikke det. Mere end 10.000 tilskuere så lørdag aften OB vinde endnu en kamp i sæsonen, da Fynboerne besejrede Esbjerg med 2-1 i kampen om striberne. De lagde yderligere afstand til konkurrenterne i toppen af NordicBet Ligaen. Luka Kjørgaard kom på måltavlen igen, og sådan kunne vi blive ved. Der er god stemning omkring førsteholdets præstationer, i hvert fald resultater, her i den her sæson. Og OB går ind til næste runde med god selvtillid. Der venter Fredericia i et topopgør. Der er altså nok at tale om i den her udgave af Stemmer fra Ådalen. Mit navn er Martin Davidsen, og nu vil jeg præsentere de tre gæster, som jeg har med om bordet her i vores studie i Kottesgade. Og det vil jeg jo gøre med et spørgsmål, som altid en af gangen her. Og vi starter over hos dig, Andreas Bæk. Velkommen til. Tak for det. OB vinder 2-1 over Esbjerg. Du kommer jo direkte fra stadion. Du havde også din kamp selv, men du har set kampen på stadion. Var det en kamp, hvor OB sådan, som tophold jo hjemmebane var i kontrol? Ja, det synes jeg faktisk, de var i første halvleg. Der synes jeg, de spillede en rigtig god kamp. Og får også lavet et flot comeback, som også viser noget moral. Og i anden halvleg får man ikke lukket det, men så viser man, at man som tophold kan køre den sikkert i havn alligevel. Så det synes jeg faktisk, ja. Mm. Og det her med, at de ligger nummer et nu med rigtig mange point til nummer to. Hvad gør det ved et hold, at man har sådan et forspring til sådan en sæson, tror du? Det er jo altid klart sjovest at vinde. Og det er sådan set lige meget, om du så spiller 3. division eller Superliga, så er det altid sjovest at vinde kampe. Mm. Og det giver noget humør, det giver noget gejst, at man også kan vinde de her kampe, hvor man får scoret på to standarder. Ja. Det er det jo. Og så får kriten hjem og vundet de her sejre, hvor man måske i sidste sæson fik lukket et mål ind til sidst eller i starten af kampen, så man enten skulle tilbage eller angreb til sidst. Så jeg synes, det giver god stemning at vinde. Det gør det bare. Ja, det må vi sige. Andreas, tak fordi du er med. Du er fodboldtræner i Næsby Boldklub. Du har en fortid i OB som akademitræner, og så har du fulgt OB i rigtig mange år sådan fra tribunen også. Tak fordi du er med. Det var så lidt. Det næste, vi skal hilse på, det er dig, Benjamin Jakobsen. Velkommen til. Tak for det. Over 10.000 tilskuere til en lørdagskamp mod Esbjerg. Lugtede det lidt af Superliga den her lørdag, eller hvad tænker du? Ja, det gjorde det. Også kulissen med, at der for en gang skyld var et ikke tomt udebaneafsnit. Ja. Det var sgu ret lækkert. Sang fra begge ender, lidt pyro, lidt tifo. God summe, og som sagt, 5-cifrede tilskuertal. Mm. Det er dejligt. Kan vi lige så fremsvinge os op til at sige, at du er sådan imponeret over sådan et tilskuertal her? Mm. I en første division. Ja, jeg synes, det er flot. Jeg ved ikke, om jeg vil sige imponeret. Nej, det er også fint. Det er måske, hvis det havde været Hillerød. Nu er det stadig en kamp, hvor der er noget hype, og der er også usædvanligt mange mennesker nede på D-tribunen, som nok ikke alle sammen har været inde på OB.dk. Jeg har ikke betalt alle sammen, nej. Og kendt en billet, men man har stadig fået aktiveret de 10.041 mennesker til at tage på stadion, og det er godt arbejde. Absolut. Okay, du er kommunikationsmand med mere, begynder at kalde dig, fordi lige om lidt, så begynder du hos CodePilot her i huset. Det er rigtigt. Kottesgade, der har de bolig, og der er du lige blevet ansat. Tillykke med det. Tak for det. Så kan vi se lidt mere til hinanden og snakke lidt mere OB. Det er skønt. Du siger, at du savner lidt fodbold og snakker hernede. Det skal nok komme. Det er godt. Du har jo også en fortid i OB's administration, hvor du var ansat i en lang årrække. Men allervigtigst, så har du fulgt OB i rigtig, rigtig mange år. Rigtig mange år. Over 20 år, ikke også? Jo, det er klart. Og du har set rigtig mange kampe på tribunen. Er det ikke noget med, du har gået glip af hvad? En de sidste 7 år eller sådan noget? Jeg har mistet to. En Randers ude og en Horsens ude. Ja. Det er sgu stærkt. Det er sgu okay, men der er nogen, der prøver at gå efter en hel sæson inden der sæson, ved jeg. Det kan være, vi hører mere til ham om lidt. Ja, det kan vi jo prøve at spørge ham om. Rasmus Parsum, velkommen til. Tak for det. Mit spørgsmål er så ikke det her, men nu får du den alligevel. Skal du se alle kampe live i den sæson her? Nej, altså... Det er farligt, nu får vi det på bånd, ja, jo. Vendsyssel mandag, den... 100%. Den er tung. Det bliver den, jeg misser, tror jeg. Ja. Det er skidt at skulle tage... 2,5 fridage for det på det tidspunkt. Det er jo kristeligt dårligt plan. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja. Ellers så tror jeg, jeg havde taget den hele. Ja, okay. Så den har jeg bare lavet gå, og så må jeg jo prøve at se, om det er rigtigt, hvad I siger, at tv-dækning er så dårlig at se en fodboldkamp på tv. Det må vi tage. Ja. Okay, hvad hedder det? Det er ikke det, jeg vil snakke med dig om jo i virkeligheden. Fordi jeg vil ellers spørge til det her, jeg også var inde på med Andreas. OB har nu 37 point efter 14 kampe.
er 12 point ned til nummer 2. Fredericia, jeg ved godt, de har en i baghånden. 13 ned til Horsens på tredje pladsen, som ikke har en i baghånden. Så jeg skal jo spørge dig, hver gang du er med. Kan det overhovedet gå galt, det her? Ja, det kan det godt. Det er godt. Det bliver nødt til at, så sige, tabellen lyver ikke, og det gør den ikke. OB har været klart det bedste hold, og specielt pointmæssigt. Spillemæssigt kan man så diskutere, om OB har været 37 point værd. Det er så det. Altså, jeg synes også, der er mange kampe, når man kigger igennem, som med rette godt kunne have endt noget andet, så havde det været lidt tættere. Der har vi været heldige og ikke mindst dygtige nok til at få marginalerne over på vores side, så de tætte kampe er tippet til OB's fordel på et tidspunkt, og det er jo nok også stoppe, og så tipper der nogle tætte kampe den anden vej. Så, men 13 point er et rigtig, rigtig godt udgangspunkt at have som buffer. Det er trods alt 4 kampe, man kan tillade sig at tabe, hvor de andre skal vinde. Ja. Og jo flere runder, der går, jo færre kampe bliver det til kendte. Så procenterne stiger jo, og jeg ved godt, at der ikke er noget onsdag sådan helt i Nordic Bet Ligaen, men ellers så var det vel i dag, man kunne have fanget efter Superliga-modellen. Der er vi vel sikre på ikke at rykke ned nu med 37 point, så er man vel sikker på en top 6, så kan det vel ikke blive til nedrykning. Så, vildt nok. Så en et eller andet utrolig ligegyldig light-udgave ugens dag, kan man godt fejre, men det bliver ugens dækflask. Ja, det gør det altså. Ja, fordi det tæller ikke helt. Fordi det var egentlig, det kan vi også komme tilbage til, men det der med, om du sådan er tilfreds med det, du har set i den sæson her for OB. En ting er jo pointene, noget andet er sådan udtrykker der. Vi måler dem jo lidt med de her Superliga-briller på og sådan noget. Så hvad tænker du sådan, hvis vi lige kigger forbi pointene? Jeg var jo på den, at jeg ikke var overbevist om, at OB stod rent kvalitetsmæssigt. Det måtte jeg jo bare sige, de blev gjort til skamme i kraft af, at de vandt. Men jeg synes ikke, at spillet var så, der havde jeg regnet, det var mere, vi blev sværere for os og mere bøvlet, end det var i starten af sæsonen. Der tænkte jeg, at vi ville komme til at kæmpe rigtig meget og slide med tingene, og der ville komme nogle underlige. Det kom ikke. Det kom sådan efter en 6-8 runder, så begyndte det at komme lidt det der hakne spil, og hvor der kom nogle lidt sløje præstationer ind. Det var egentlig det, jeg havde forventet, vi lagde ud med. Men der var vi, så det har egentlig været lidt omvendt af, og så havde jeg forventet, at det gradvist blev bedre over sæsonen, og den er jo selvfølgelig stadigvæk semi-ung, så det kan jo, men på et tidspunkt skal de rigtig gode spil jo også komme. Man kan jo sige, der var jo i hvert fald en halvleg i dag, der var rigtig fint spil, og så kommer de helt støbte indsatser. Men de skal også komme i nogle kampe, hvor man kan se, at OB er et niveau over de modstandere, så man kan sige, at det kan også, så ved jeg godt, der er alt muligt, men det har de andre hold også med. Der mangler nogle nøglespillere og sådan noget, der gør, og så har vi heller ikke en trup, der kvalitetsmæssigt er bred nok til at skulle spille Superliga. Så det er nok ikke den målstok. Hvis vi måler os med Superliga-briller, så er vi ikke gode nok nu, men det skal vi heller ikke være forhåbentlig til sommer. Der skal vi være gode nok. Giver god mening. Det kommer ved, at vi kommer lidt ind på noget af det i løbet af i aften her. Rasmus, tak fordi du er med. Pædagogisk leder i Odense. Du har haft en masse roller, især i fanmiljøet omkring OB gennem årene, for du har jo fulgt klubben siden en gang i 80'erne. Ja, start 80'erne en gang. Ja. Tak fordi du er kommet. Tak fordi alle tre er kommet. Vi har et godt program foran os. Vi skal selvfølgelig tale om OB's sejr over Esbjerg. Vi skal uddele ugens Høger Hemmingsen, som vi plejer. Så skal vi nominere nogle spillere til månedens spiller i OB, og så skal vi se frem mod næste uges topkamp mellem Fredericia og OB. Velkommen til programmet. Hvad skal vi sige til det her? Ja, det er optimalt. Jeg synes, at en tro på muligheden var til stede, hvis de kunne spille disciplineret. Det, vi har været vindet til i dag, det er suverænt den største kamp i OB's historie. Ja, der kommer man på om ham der, Kim Brink, på et tidspunkt. Jeg overvejede faktisk, om den bare skulle hedde optimalt, men han havde jo også nogle kampe og nogle sæsoner, hvor det ikke var helt optimalt. Det kan ikke være mange, tror jeg, hvis du spørger Kim. Nej, det var det. Det er nok ret i, Rasmus. Det er nok ret i. Det kan man læse mere om i den bog, den kommer der 22. november. Nå, det er ikke det, vi skal tale om nu. Vi skal tale om OB's 2-1-sejr over Esbjerg. Den blev spillet her lørdag aften, og vi optager også lørdag aften lige efter slutfløjt. Og derfor er der jo faktisk ikke Brunsviger på bordet. Det er jeg ked af, det her. Det kunne ikke lige fremskaffes her lørdag efter klokken 19. Rasmus, vi var ude i en panikløsning her. Altså, vi snakkede lidt om, at man kunne lave en Brunsviger-drink, nu når det var lørdag aften. Ja, det ved jo, man kan. Det kan jo bare, om man har de rigtige ingredienser. Så, så der må man sige, det er vel værtskabet, der fejler i, at det ikke er sørget. Det havde da været fint lige at skylle en sejr ned en lørdag aften med en Brunsviger-drink. Ja. Vi googlede lige hurtigt, men jeg tror, der er nogle ingredienser, der ikke lige ligger ind med i dit studie her, selvom der er en bar ude bagved. Men
Jeg ved heller ikke, om Storms Parkhus fører den de som den fast, det så mange. Der var noget på et tidspunkt, hvor der var en event, men jeg er ikke sikker på, at det er sådan en, der er en stor sælger lørdag aften, men man kunne jo have været hurtig nok, så hvis der er nogen, der lige sidder og ser med live, så kan de jo lige løbe over og se, om de kan bestille fire, og så skal vi nok betale. Det lyder altså heller ikke som, når man lige kører ned i mængder som en dato. Nej. En brunsvigerdrink. Det kan du jo. Tror, den bliver lidt kvalm. Jeg synes, du skal give dit forsøg, Benjamin. Det er jo lørdag. Vi ser på det. Ja. Det kan være, det vil være godt. Næste gang, det er live på Storm, så synes jeg, du skal invitere Benjamin med, og så en dato i brunsvigerdrink, så ser I hvordan. Det synes jeg er en god idé. Ja. Den tager vi til den tid. Det er godt. Det er super. Ja, I kan høre det ud, at stemningen den er lystig, fordi de vandt jo altså 2-1 OB her lørdag aften. Det var Max Ejdom og Luka Kjermgaard, der scorede målene, og de cementerer jo altså OB's position på førstepladsen i Nordic Bet Ligaen her. Og det er det, vi skal tale om i den første del af programmet, og vi starter jo altid sådan lige med lige at få talt kampen lidt igennem, og jeg havde egentlig tænkt mig, at det kunne du klare, Benjamin. Hvordan oplevede du kampen? Som jeg egentlig havde forventet fra start af med en åben fodboldkamp, hvor det veksler godt frem fra første fløjt. Så får Esbjerg straffespark, hvor det ligner Ivančević, han gør sig lidt bredere, end han bør gøre med armen. Det er omstændigt sikkert, og så derfor står der egentlig OB på det. Så er det vanvittigt, at OB ikke fører 4-1 efter en halv time, men er de stadig bagud 1-0. Spiller godt, får produceret mange chancer, sidder virkelig godt i presset. Får udlignet ved Luka efter et kort hjørnespark, der så bliver spillet rundt og slået ind til ham. Og så lige en pausen bliver det stå 2-1 ved Ejdom, efter endnu et kort hjørnespark. Og så anden halvleg, der havde egentlig håbet, at OB havde så meget tro på egne evner, at man turde fortsætte med at spille fodbold, og vise mig, var så meget bedre end Esbjerg, som man var i den første halvleg. Men det blev mere et kontrolleret udtryk frem til minut 75, hvor Esbjerg så kommer med i kampen, og det egentlig bliver unødigt spændende i slutningen, hvor Esbjerg har en kæmpe chance, Jonas Mortensen, som så heldigvis laver en målmandsopvarmning, sparker den lige i favnen på Myra. Så en kamp, hvor OB var klart bedre, og Esbjerg skuffede mig egentlig niveaumæssigt. Jeg synes ikke, de kom med ret meget. Men jeg tror også, det er OB's fortjeneste, fordi OB gjorde så mange ting rigtigt i de første, især i første halvleg, men i de første 75, hvor de jo egentlig holder Esbjerg for chancer. Myra har vel ikke en redning før den til sidst. Så en stor 2-1-sejr. En stor 2-1-sejr. Køber du den, Parson? Var det en stor 2-1-sejr? Ja, det kan man jo godt sige, det var. Altså, det var lidt to forskellige halvleje. Jeg var meget, meget tilfreds med det udtryk, vi havde i første halvleje, hvor vi, som Benjamin sidder godt i vores pres, og de tvinger dem også til at lave nogle fejl. Vi har jo været meget, meget effektive den her sæson, når man kigger på, men i dag har vi jo brændt fire af de største chancer, vi har brændt hele sæsonen. Ja. Altså, der er ikke, vi plejer at være ret effektive, når vi kommer i boksen på de der halve chancer, sådan plejer vi at putte ind. I dag havde vi kæmpe afbrænder, og det var jeg sad lidt med frygten af det der, når det er en af de dage, hvor du bare ikke kan score. Så kom der heldigvis lidt en målmandsfejl, som førte til Lukas udligning, og det gjorde så, at vi fik hul på det, og så super mål af Ejdom. Der ser vel heller ikke helt heldig ud, Esbjergs målmand, tænker jeg, eller hvad? Er det ikke bare godt sparket? Jeg synes bare, det er godt lagt over. Ja. Altså ja, en rigtig klasse keeper i Superligaen havde måske nok nappet den, men der var også mange målmænd, den går ind på. Det er godt, det er godt lavet af Ejdom. Lad os bare give ham kreditten, og så sige, der er ikke noget. Den, og så sker der et eller andet med OBI. Det bliver alt for kontrolleret, afventende. Står sådan set fint. Holder dem for noget, og man ikke er sådan for alvor nervøs indtil det sidste kvarter, hvor jeg synes, der er vi lidt i tårne, og der kunne Esbjerg godt. Jeg synes, de har meget tilløb til det i hele anden halvleg, hvor de har rigtig mange løb op gennem midten, hvor vi ikke får det stoppet, hvor de har mange omstillinger. Men det bliver ikke rigtig farligt, men de har mange, hvor de godt kunne have gjort mere ved det, men det har de ikke kvaliteten til. Men det lignede jo i anden halvleg, at vores backs havde fået at vide, at de ikke måtte gå over midten. Ja, de faldt i hvert fald ikke i det samarbejde, som der var i første halvleg. Overhovedet ikke. Selvom Mikkelsen gjorde sit. Ja, jeg synes stadig, bestemt. At han leverer også offensivt. Men vi blev lidt for passive, afventende, og jeg synes også, vi så slidt ud. Blev så trætte ud, så lidt brugt ud. Flere spillere, der lå nede undervejs, jeg ved godt, der også, de fik nogle skrub og sådan noget. Men jeg synes, der var lidt balancen i, hvem er skadet, kan de fortsætte, og i forhold til, hvordan vi skulle dosere bænkens bredde, som også i dag var udfordret. Det var de unge drenge, der sad. Det var et Martin Hansen fra Rennes, så var det kun akademidrenge, der sad på bænken. Der var Max Finger på 23, og så var det ellers gruppe på 21, eller så var det jo 18-19-årige
drengen, der sad der. Så det var også svært, ikke det der, hvornår tør man kaste dem ind i en fodboldkamp, der er så tæt. Så det var en svær balance, og den bøvlede vi også med at finde. Så heldigvis fandt vi den i tillægstiden, hvor vi så holdt Esbjerg helt væk fra målet, hvilket var lidt underligt. Men, det var tre rigtig rare point at få i banken, også fordi der er mod en af de der måske tre direkte konkurrenter, der er i toppen. Hvis man ikke regner Fredericia og Horsens, så måske også videre. Ja, det var, de kunne have ført stort, siger du, men det var også lige før, de kunne have scoret en enkelt eller to til sidst, fordi der var også lige et par muligheder. Ja, Max Fenger har et par muligheder i slutfasen. Ja. Men det er jo sindssygt, Bunde ikke udligner minuttet efter, vi kom bagud. Ja, det er en stor en, han har. På det frispark, der. Jeg ved ikke, om man får sukker i øjnene fra den sukkerbold, der bliver slået, men det var da vanvittigt, han kan sende den halvt ud af stadion. Han står vel, hvad, en halv meter fra, to meter fra stregen og... Flugter den over. Ja, 4, tror jeg, men... Ja, jeg er ikke så god til det med tallet. Jamen, det her, det var afstanden. men det er ekstremt, der kan sparke den derovre. Nej, okay. Andreas, nu har du lige kunne sidde og lytte lidt med her i... Ja, på det er gode snakke. Andreas. hvad hæfter du dig ved, hvis vi tager OB-brillerne på her? Hvad ser du i OB's præstation i dag? Jamen, jeg synes faktisk, de spiller godt. Jeg synes også, at Esbjerg ikke spiller særlig godt. Og det synes jeg også, man skal have med i mellemregningen herinde. Men det er tit det der med, hvad man kigger meget tit på sit fodboldhold, hvad sker der efter en scoring. Der kan komme forskellige mønstre i ens hold. Hvad går man, falder man lidt fra hinanden, eller kommer der et modsvar? Og det må man jo sige, fordi de scorer efter 4 minutter, 5 minutter, der brænder Bunde, 6 minutter, der brænder Don Dietzson, 7 minutter, der råber Max Fenger en bold ind i det lille felt. Efter et målspark. Undskyld, det var en Max, ja. Og så har vi to store chancer efter 26 minutter, hvor blandt andet Kotte til Ejdom, der brænder. Og 27 minutter, der brænder Poulsen efter et hjørnespark. Så, ja, så vil sige, er også kæmpe. Så vil sige, reaktionen efter målet er jo rigtig, rigtig godt. Og det er jo også derfor, at vi sidder og er lidt af... hvis man skal finde nogle rådne kar, så er det, man ikke føler sig så underholdt i anden halvleg, fordi at den første halvleg, den var så god. Ja. Fordi de og så er der også et straffespark. Nu har jeg kommet direkte fra stadion, så jeg har ikke set den igen. Men der er også efter en halv time med Don Dietzson, der bliver nedlagt ind i feltet. Jeg ved ikke, om der er straffespark, men det er jo lige så meget det der med, at det viser, at man er offensiv, og man har en god måde at bounce tilbage på efter en scoring. Og Esbjerg er jo ikke op i OB's felt i den her halve time. Så kommer der to mål. Jeg når lige at sige til dem, jeg sidder med i dag, hvor er det ærgerligt, Mikkelsen ikke er venstreben, fordi så han gør så mange ting super godt over på det venstre kant, og så banker han en bold ind over med venstrebenet også. Modmandsfejl eller ej, så er det godt lagt ind, og det er en træls bold, der kommer tæt omkring det lille felt. Så jeg synes, de svarer sindssygt godt igen. Og så ja, så bliver det kontrolleret i anden halvleg, og vi føler os ikke lige så underholdt, fordi at niveauet var højere i første halvleg. Men altså, det handler om at vinde, og det handler om at få point. Og det synes jeg var en professionel indsats i anden halvleg. Og så er det godt være, at underholdningsværdien faldt en smule. Hvis vi lige tager nogle af detaljerne her med det straffespark, som det er vel Ivančević, der bliver fløjtet på, Benjamin. Hvad er det? Der er vel ikke så meget snak om det her? Jeg sad cirka 100 meter væk. Okay, så er det ikke rigtigt at spørge. Og set den der, men jeg tror den er god nok. Var du tættere på, Barsum? Nej, ja, 50 meter fra, men det var også nok til, at jeg tænkte, han gjorde sig bred, men det er svært at se, hvor den rammer. Ja. Det, jeg hæftede mig mest i den situation, det var, at Ivančević selv bare lige mente, at den nappet var. Præcis. Jeg tænkte, der er altså et eller andet her, der er kammerat. Det er kamp 14 i den her liga. Du burde have luret, at... Han har så ikke spillet så mange, jo. Nej, men han har altså siddet og kigget på dem, tænker jeg. Det var sådan lidt, det som om, der var han rolig i det. Den skulle nok blive omstøbt af varer. Så tænkte jeg, ja, okay. Ja. Det er en gemindelse om dengang i Mitya Tempe. Han har jo masser af passion og temperament i Ivančević, så han var ikke helt op at flyve og råbe og skrige over den, så tænker jeg, så er det nok god nok, når han ikke reagerer voldsommere. Ja, det er nok rigtigt. Jeg får sagt til min sidemakker, inden han fløjter, at der skulle straffe, fordi jeg kan ikke se en kropsdel, der skulle kunne blokere den, der hvor han er. Nej. Så har han i hvert fald en del på overkroppen, vi andre ikke har, som han lige pludselig blokerer den med. Ja, okay. Men han er lige ved at tage den, Myhre, jo, synes jeg, på tv. Der, han er i hvert fald ude ved den. Han valgte den rigtige side i hvert fald. Ja, lige ved. Det var også godt sparket ind, måske. Det er fremgang for Myhre. Ja, det er det virkelig. Men Andreas, de rejser sig jo ret godt fra det, man kan sige. De kommer også tidligt bagud mod HB Køge. Mm-hmm. Der faldt det hele sammen. Her der tager de jo hurtigt skeen i den anden hånd. De reagerer vel meget godt på at komme bagud. Det synes jeg. Altså, jeg tror egentlig, at...
ikke at det ændrer sig specielt meget for dem. Jeg tror stadig, at deres mindset og deres gameplan var at gå højt i pres, være aggressiv, få nogle bolde ind i feltet, få nogle løb i dybden omkring Luka, og det kommer der jo også. Og at det så lige er to standardsituationer, der bliver spillet kort, der giver mål, altså det kunne nogen af alle de andre chancer også have gjort. Så jeg tror ikke, at jeg tror selvfølgelig, at de godt kan huske, at der var et andet hold, der scorede efter så kort tid for ikke så lang tid siden. Men jeg synes faktisk, så hvis jeg så skal rose op i kø, jeg synes de var bedre organiseret defensivt end Esbjerg var. Jeg havde ikke en fornemmelse af, at de holder 0 i Esbjerg. Jeg synes de var åbne som ja, det er så ikke en Brunsvigerbutik en lørdag aften, men de var i hvert fald meget åbne nede bagved. Så jeg havde egentlig bare en fornemmelse af, at det var bare et spørgsmål om tid, at OB de scorede et mål. Ja. Nu spurgte jeg jo Andreas tidligere, Parsum, det her med, om han synes, at OB var et hold i kontrol her. Hvad vil du svare til det spørgsmål? Var du rolig under kampen? Altså, kom han på, hvornår du spørger. Man er aldrig rolig, når man er bagud, men jeg sad også med følelsen af, at vi var klart bedre. Jeg synes jo, vi spillede en af de bedste halvleje, vi har gjort i den her sæson. Jeg kan ikke mindes så mange, nu er der jo ikke så meget XG i Nordic Bet Ligaen, lige man kan tilgå en time efter. Men på min eget XG-parameter, der var jo, tror jeg, vi spiller noget af det højeste, vi har gjort i den her sæson. Vi har jo 4 kæmpe chancer, som Andreas også listede op for, som vi jo ret beset bør score på alle sammen. Det gør vi ikke, vi scorer faktisk ikke på nogen af dem, og så bliver man da lidt nervøs for, om det er en af de dage, hvor det bare ikke lykkes. Så man tænker, vi kan ikke blive ved med at producere chancer, men det gjorde vi jo egentlig den resterende del af første halvleg, og får så også slået kapital af det, og går til pause med en super fin følelse af, at jeg tænker, at der ligger flere mål og venter, og vi skal bare lave en mere, så knækker Esbjerg helt. Men det tryk fik vi ikke lagt. Det virker som om, vi var mere afventende, tog os gode tid, når der var dødbold, indkast og så videre, brugte rigtig lang tid på, bare som om, at den skulle kontrolleres hjem. Og det lignede også den første halvtime, det kan vi godt. Det sidste kvarter blev lidt mere shaky, hvor jeg synes, at Esbjerg jo med lidt skarphed kunne de godt have spillet, sparket den i kassen til 2-2, og så tror jeg, vi havde fået et frygteligt 10 minutter, hvor vi skulle til at spille en anden fodboldkamp, end den vi havde. Så det er jeg glad for, at de gjorde. Mm. Jeg synes ikke, jeg sad med en fornemmelse af, at Esbjerg var tæt på at score. Jo, de har den der faldet ned, hvor han laver en stiv tårhyler lige på det. Men de sætter en ladefod ind, der er 2 meter og 5-6 med 10 minutter tilbage. Der er jo ikke fordi, at der kommer bolde ind omkring ham, eller de sådan får etableret et pres, eller får holdt bolden højt op på OB's banehalvdel langt. Jeg synes, de var slet ikke dygtige nok til at lægge det pres, der kom til sidst. Omvendt så skal både Finger og lave et mål i sidst, og William Martin er uheldig. Eller ikke uheldig, det er et rigtig godt forsvarsspil af Esbjerg-spilleren, der kommer ned og blokerer, og så er den stået 3-1, som også ville være ret klassisk. Men jeg følte ikke, at Esbjerg var tæt på at få point i den her kamp. Det synes jeg ikke. Men du siger så også, at ja, OB spiller en god kamp, men du siger også lidt, at det også er kunst på et billigt gærde, det her. Altså, de ikke er så gode Esbjerg i dag. Jeg synes ikke, de var gode i dag, Esbjerg. Men jeg accepterer også det håndværk, der bliver lavet, at man leverer en halvleg på et spillemæssigt og underholdningsmæssigt niveau, der er rigtig, rigtig højt, og det er også det, der får tilskuerne med. Og at man så i anden halvleg får stadigvæk prøvet at kreere nogle chancer, men også have en struktur og en base i, og det at forsvare en føring. Mm. Og det er jo også de ting, vi skal lære at tage med, når vi rykker op til sommer, at kunne holde en føring, uden at det angribe fuldstændig med åben butik nede bagved. Ja. Og det synes jeg, at OB viste i dag, at det kunne de godt, uden at modstanderen blev farlig. Benjamin, du var inde på det her med, at du havde gerne set, at man i anden halvleg tog lidt mere af det, vi så i første halvleg med. Det synes jeg jo lidt, vi har set før i den sæson her, at der er en god halvleg og en mindre god halvleg. Hvorfor tror du, det er sådan? Det skyldes vel også meget logikken i fodbold, med at kampene de sætter sig efter, hvad der står på den der resultattavle. Ja. Så når du fører, så bliver du mere afventende, fordi du skal ikke jagte på samme måde, som du skal, når du har det resultat. Og OB har fået nogle tidlige føringer, som har gjort, at halvlejene kan se vidt forskellige ud. Ja. Fordi så har man resultater, du kan spille med lidt håndbrems på, og så bliver det måske 3-0, som det er blevet i nogle af kampene. Ja. Så begynder de andre heller ikke rigtig at ville noget. Og så bliver det sådan to afvendende hold, fordi de vil gerne begrænse OB, vil ikke risikere.
Så jeg tror egentlig, de er meget forskellige udtryk af tilgang til kampen skyldes, hvad der står. Ja. Havde det stået 1-1 ved pausen, tror jeg også, OB var kommet ud, som de sluttede første halvleg, hvor de virkelig sad på dem. Men det gjorde de så ikke i slutningen, fordi der havde de resultatet og tænkte, okay, værsgo Esbjerg, hvad kan I? Nu må I også prøve at komme frem og se, hvad I kan. Og det magtede de ikke, men også fordi OB var i kontrol, som Pek han siger. Ja, det var altid svært at gisne om, at der var sket, hvis der stod i det ved pausen, ikke? Jeg undrede mig bare lidt over, at OB var så passiv helt fra start i anden halvleg, for jeg tænkte, de må jo også kunne se den første halvleg, at de har trykket Esbjerg fuldstændig, og Esbjerg har nærmest ikke været over midten. Så der savnede jeg faktisk lidt, at de lige tænkte og kørte lidt på, og så tænkte jeg, at få puttet 1-3-1, så kampen er mere eller mindre afgjort. Men det virkede ikke til, at modet eller lysten var der. Jeg kan ikke sige, jeg synes også, at Esbjerg ændrer en lille smule strukturelt i deres opstilling, også mod, hvordan de førte bolden frem. Og det synes jeg, vi bøvlede lidt med lige at finde balancen i, hvordan vi skulle gribe det andet. Så det er fair nok, at man trækker håndbremsen en lille smule, men der er også forskel på, om man gør det i minut 46, eller man gør det i minut 76. Og der savnede jeg lidt, at OB var lidt passiv, men det er måske også bare et udtryk for der, hvor OB er rent udviklingsmæssigt i øjeblikket, at man kan ikke forvente, at OB sætter en kamp på 90 gode minutter sammen endnu. Det er noget, vi skal arbejde os hen mod, så det bliver lidt mere ens i udtrykket, så vi ikke sidder her engang i maj måned og snakker om, at der var en god halvleg og så en mindre god. Og jeg synes heller ikke, at anden halvleg var dårlig, for jeg synes jo ikke, at Esbjerg har enten den ene chance, som jeg så til gengæld også synes er ret stor, og de bør få mere ud af, men heldigvis var de ikke dygtige nok til det, og ellers så har de jo ikke enten tilløb til noget og optræk under det, man sidder og bliver super nervøs, men alligevel, det er OB, som vi har set dem smide det før i et eller andet, og heldigvis var det en rigtig god overtid i de der 7 minutter, der var Esbjerg slet ikke fik sat noget sammen, og vi jo reelt godt kunne have gjort det til 3-1. William Martins er sikker på, at var gået ind, hvis forsvaren ikke var kommet på tværs. Det viser også bare hans sparkekvalitet, det her. At han ved, hvor den skal hen, og den havde målmand aldrig noget over til, men der skal han så også lige vende sig til, han skal lige trykke en lille smule hurtigere, fordi det er altså et niveau over det, han plejer at spille i U19-ligaen. Der var ikke kommet forsvar flyvende på den måde, og det gør der altså så også i første division. Så det er også nogle lærepenge til ham, men man kan jo se, kvaliteten i afslutningen var der sådan set, fordi den var gået i kassen. Mm. Jeg kan godt lige tænke mig at dvæle lidt ved det her med det spillemæssige og med udtrykket. Og jeg synes egentlig, par, som du havde en god måde at formulere det på i starten af udsendelsen, hvor du siger det her med, at det er ikke nu, at OB skal være i Superligaen og vise Superliga-niveau, men jeg synes alligevel, at det er værd at lige tage en runde om, hvor vi er henne på det her Superliga-barometer. Hvad siger du, Andreas? Var det Superligaen værdigt, det vi så her? Nej, det synes jeg heller ikke, men altså, man bliver også tit bedre af at spille mod modstandere, der er dygtigere. Mm. Forstået på den måde, at havde det været AGF i dag, så tror jeg også, at vi havde set et OB-hold, der havde gået 10-20% op i niveau. Om det var nok til en sejr, det ved jeg ikke. Men man kan også nogle gange hurtigt falde ind i det niveau, der er en række. Og Esbjerg er ikke i nærheden at være Superliga-niveau. OB øver sig og prøver på at komme tilbage til at være det, og lige nu der viser de, at de er det klart bedste hold i første division, og hele tiden ligger på, får spillet med en masse OB-drenge, og får øvet sig i at kunne både styre en kamp og kontrollere en kamp, når der er behov for det. Men vi var ikke på det der var Superliga-niveau i dag. Det var rammerne rundt omkring, men ikke det på banen. Der er vi altså ikke helt endnu. Kan du prøve at uddybe lidt, Paras, om det er din pointe der med, at som du har set sæsonen indtil videre med, at i starten var det egentlig bedre, end det så lige har været på det seneste, det vi har set for OB. Hvordan har du oplevet det? Jamen, jeg har oplevet, at der var en periode her, og det var rigtig meget under Lukas' skade, hvor vi havde rigtig svært ved at få sat vores spil og specielt lykkes med den offensive del af vores gameplan. Og så blev det et meget uens udtryk, vi kom ud med fra kamp til kamp. Der var også lidt, inden Luka blev skadet, hvor det begyndte at blive lidt mere tætte kampe, hvor vi også bøvlede lidt og var reelt semiheldige i nogle kampe, at modstanderne ikke fik sparket deres chancer ind, hvor vi var skarpe på vores. Og det kom lidt bag på mig, fordi jeg tror, at det betød sindssygt meget, det mål Luka laver i dyb overtid i Esbjerg for hele projektet, og dengang bare hed det har, og så
får du lidt en walkover i Køge, og så er du lagt super fint for land. Det gav lidt ro på bagsmækken til, at det blev lidt mere frigjort, og det lykkedes. Så lige pludselig så begyndte der at komme lidt forventninger om, at OB skulle køre alle holdene over. Vi er så meget bedre end så, og det var OB i nogle kampe ikke. Og så faldt vi lidt nu, og det ville være uhørt, hvis vi også bare blæste igennem fra start til slut. Det er der jo ikke nogen, der vil gøre. Heller ikke, hvis Midtjylland eller FCK rykker ned, så vil de også have det svært. Og man ser det jo gang på gang, også i pokalturneringer. Det er jo lidt pokalkamp for nogle af de andre hold. Det er for mange af dem, så er det jo deres livskamp. En af de største, de kommer i deres karriere, når de skal spille med OB, så løfter du da lige det der procent, fordi det er mega fedt. Og OB, så kan det være lidt svært at tage sig sammen i en eller anden ramme og helt finde det rette spændingsniveau. Og sådan er fodbold bare, og det er det uanset om det hedder Superliga, første division eller Champions League-kval, så er der også hold, der har det rigtig bøvlet mod modstandere, som er 30% dårligere, så løfter de sig 10%, og du falder selv til 15%, og så kan kampen lige pludselig blive tæt. Og det er jo også et udtryk for noget af det, vi ser i OB-spil og strukturer, men derfor så skal vi jo arbejde os hen mod, at vi får et mere ensartet udtryk over en hel kamp. Længere perioder på bolden, hvor vi er de dominerende, og derfor overrasker det mig også lidt efter den super første halvleg, som jeg faktisk synes, det var. Jeg synes, vi sad fuldstændig på Esbjerg, kunne jo have ført med 4 eller 5 mål, uden nogen kunne have sagt noget til det ved pausen, fordi Esbjerg har den eneste, det er straffespark, de får, og vi har jo, Andreas listede jo fint op i de der 4 kæmpe chancer, vi brænder, ikke? Havde vi scoret på dem, så havde vi ført 6-1 ved pausen. Det havde også været uhørt, men så 4-1 havde også gjort, så var kampen afgjort. Men at der er så store forskel på det, at vi slet ikke kommer med noget i overtiden. Det undrer mig lidt, at der ikke er en periode i anden halvleg på 10 minutter, hvor man måske tænker, nu stikker vi kniven ind, eller, men det kommer der slet ikke en rytme i vores offensiv. Spiller vi er rigtig svært. Der er jo 10-15 minutter, hvor vi faktisk ikke er over midten med bolden, hvor vi bare står lidt og tager imod. Og det eneste, der sker, som ikke når vi ikke tager imod, det er, at vi har en spiller til behandling. Og der tror jeg også, de leder lidt i at finde balancen i, hvad gør vi? Vi løber også rundt med nogle gule kort på nogle centrale pladser, og ved også, at der er lidt kvalitetsforskel på at skifte nogle af de bærende kræfter ud med og ilddåb for nogle af de unge knægte og blev kastet ind foran 10.000 tilskuere. Det er også en svær balance at finde den der, hvornår er det, at vi foretager os et eller andet, fordi vi jo som sådan stadigvæk holder Esbjerg fra muligheder og fra chancer i hvert fald. Men Benjamin, hvordan ser du på det her Superliga-skisma? Jeg kan jo fornemme, at det er tit, at det er i mange sammenhæng af de briller, som folk måler OB på, selv hvis man vinder 2-1 over Esbjerg, eller 5-1 over Roskilde, eller ja, taber mod Køge. Ej, hvor er de så langt fra Superliga? Hvad er din take på den del af diskussionen? Jamen, det er en utaknemmelig situation, OB har sat sig selv i, fordi du kan kun skuffe. Hvis du vinder, så er de andre dårlige. Vinder du ikke stort nok, så er det også dårligt, fordi selvfølgelig skal du slå dem større. Men jeg synes faktisk, at første halvleg i dag er Superliga-niveau. Nu tager jeg til Vejle, altså Vejle Lyngby i morgen. Jeg tror ikke på, at jeg ser et hold, der spiller lige så god fodbold derovre, som OB gjorde de første 45 i dag. Superliga-niveau er jo også andet end topholdene. Der er jo også 6 hold nede i bunden, som man skal konkurrere mod. Og som OB spiller kampen i dag, så tror jeg også, du får 3 point i de fleste kampe mod hold fra bund 6 i Superligaen. Så jeg synes, det er en stærk og voksen indsats. Men også det, at du evner at skabe så mange chancer i første halvleg, som man gør, mod et hold, der har resultatet og egentlig gerne vil forsvare sig. Det synes jeg er stærkt. Og så kan det godt være, at du siger, at det er første division, men det er nu engang en række, man ligger i, og så kan man altså ikke gøre mere end at vinde kampene. Så jeg synes, det er for lidt købt, det der med bare at sige, jamen, det var ikke Superliga-niveau. Nej, og det kan du sige, fordi det var en første divisionskamp. Så uanset hvor godt de spiller, så vil det ikke være Superliga-niveau, fordi så er det en kamp i første division. Men de 45 minutter fra OB i første halvleg i dag, der synes jeg, at niveauet sagtens kan bære sig ad i Superligaen. Lige en sidste replik på det her, Andreas. Er du tryg ved, at OB skal rykke op? Det er der mange, der tror på. Ole Spion siger 100% sikker jo. Men en ting er at rykke op, noget andet er så også at kunne klare sig i Superligaen. Og jeg ved godt, der er længe til, men tror du, OB når dertil, hvor de har niveau til mere end Superliga-bund? Ja, det skal, det tror jeg nok, de skal. Altså,
Hvad er Superliga-bundet? Er det fra nummer 7 til nummer 12? Jamen, de kommer op og rykker ned igen med det samme. Altså, det er jo det må jo ikke ske. Nej, det må ikke ske. Der er mange faktorer, der falder ind i det. Det er jo både OB selv, men der er jo også... hvem rykker OB med op? Hvem når lige præcis at blive nummer 10 i Superligaen næste år, og som har haft en svær situation i den her sæson i Superligaen? Hvordan er de næste år? Og det er selvfølgelig også nogle vigtige faktorer, der falder ind der. Så OB kan kun gøre noget ved dem selv, og det er for det første at rykke op og på samme tid lave et fundament, der er stærkt nok og samtømmer nok til, at man i hvert fald ikke bliver nummer 11 og 12 næste sæson. Det har jeg en stor tiltro til, at deres gruppe nok kommer. Jeg tror, det betyder for meget for mange personer, at OB ikke bliver et elevatorhold. Og der tror jeg også, der er andre, som kan putte nogle ting i OB, som nok skal gøre det, når vi kommer dertil. Okay, vi parkerer den lige her, men det er jo noget, vi kommer til at holde øje med i løbet af hele sæsonen, hvor OB er på den rejse her. Lige tilbage til kampen og et par eller nogle detaljer fra den kamp, eller nogle mindre temaer fra kampen. Det er jo nyt midterforsvar igen, par som de bliver ved med at falde fra. Nu var Gomes jo skadet, Slotjær skadet i forvejen, og så var det jo helt OB Classic med Ivanchevic og Bjørn Poulsen, som vi så det for et par år siden også. Hvordan gik det? Jamen, det gik jo sådan, de holdt jo ud over straffespark Esbjerg for chancer, så det er jo det fornemmeste, de skal. Man kan godt, jeg synes godt, man kan mærke, der mangler både lidt, særligt med bolden, der synes jeg, der er ingen af de to, der har deres forsøg i det opbyggende spil, og det synes jeg også, der var periode af første halvår, hvor det var svært for os at få det sat op. Der var også måske også selvfølgelig noget med nogle løb på midtbanen, der ikke helt var der. Men de kriger jo, og det er jo to kriger, og det er jo også rart at have det. Så der er ikke så meget at sætte en finger på deres indsats. Bjørn går også i stykker og kan ikke holde til sidst, så jeg er da spændt på, om vi får lappet en midterforsvar mere sammen til den næste kamp, fordi det vil da være rart. Det er jo lidt uheldigt lige af de samme pladser, vi har skaderne på. Ja, det er OB var bedst besat ellers. Ja, det er højre bak. Ja, det er så højre bakke. Ja, det vil jeg sige. Højre bakke, som jo så spiller i venstre også. Jeg synes jo, højre bakken er jo... Der er fire styks. Ja, det vil jeg sige. Den har i hvert fald Superliga-klasse. men ellers så i midterforsvar, hvor du ret tryg, og det er man jo stadigvæk, når Ivanchevic starter inden sammen med Bjørn Poulsen. Det er ikke, du sidder og tænker og ligger søvnløs over det, så det er jo stadigvæk de to... Ja, det er jo tæt på, det er stadigvæk de to bedste midterforsvar i divisionen. Det kan godt være, at Horsens vil oponere lidt mod det, men ellers så tænker jeg ikke, der er mange på det niveau. Så jeg ser, om de ikke får Trylle Bjørn klar, eller Gomes, jeg ved ikke, hvor længe. Nej, vi har ikke rigtig nogen meldinger på ham. Det er lidt svært. Men vi skal ikke have flere skader der, fordi det vil være lige de kampe de næste her. Det er nogle af de hårde for de unge gutter at blive kastet ind i. Selvfølgelig er det også noget, der udvikler karakterer og sådan noget, men det er måske ikke lige de drømme. Det er nogle spændende kampe, der venter. Det kommer vi lige tilbage til. Der var også lidt ændringer, eller... Det var jo sådan mere en kopi fra sidste kamp, men stadigvæk lidt nyt jo med det her midtbane puslespil, der er blevet lagt, Andreas, med Tribul, Mane, Bunde og Ejdom i den her diamant, eller hvad vi nu skal kalde det. Ja. Hvordan gik det den her gang, synes du? Nå, men det er jo... Jeg synes, det er i hvert fald lidt klæder Ejdom at komme derop. Altså, han... Men der er godt nok ikke mange fødder i dag, han sætter forkert. Han kommer på bolden lidt højere op på banen, har mange gode løb i dybden, er god til at droppe ned og fordele boldene og komme med ind i feltet selv også. Og omvendt vinder han også sin dueller. Han springer jo vanvittigt højt, når han skal tage de her dueller her. Så jeg synes, ham og Tom slipper rigtig fint ud af det. Det klæder også rigtig meget Tom og OB at have en lidt mere kontrollerende sekser, som han er, og så stadigvæk have mange spillere foran sig. Bunde ligger jo mere over i højre siden, og Marne til venstre. Jeg synes, de gør det udmærket. Altså, især Bunde er god til at finde nogle rum i halvrum, siderum, hvor han er god til at finde nogle rum. Jeg synes, han spiller lidt meget baglæns, men, men han finder sine positioner godt, og er egentlig også fin nok til at komme med.
Skal så score? Han skal så score. Det er så efter et frispark, er det ikke det, der bliver lagt ind? Jo. Mané, der lægger den ind til ham. Jeg synes, Mané er fin nok. Han er måske den ved mig, der springer lidt ud i forhold til, hvor højt op han egentlig kommer på banen, hvor jeg måske tænker, at det der han måske bedre, lidt mere centralt. Men der er jo ikke nogen af dem, der spiller en dårlig kamp i dag. Ja. Altså, det er det ikke. Men jeg synes, Tom og Ejdom er dem, der hæver deres niveau mest ved, at vi har lavet om til det. Ja, Ejdom på tavlen igen. Nu brugte vi en lille kræfter på ham i sidste uge, Benjamin, men det bliver ved med at se godt ud, jo. Det gør det. Det er godt for ham at få den der 10'er-rolle, hvor han er mere på kuglen. En mere fremadrettet rolle på holdet. Er med til at sætte spillet, og vi får mere ud af hans evner i presspillet. Fordi han går op og presser sammen med angriberne der, i højere grad, end han gjorde, da han lå som 8'er. Så jeg synes, den der diamant, der er derinde lige nu, i højere grad får det bedste ud af de midtbandspillere, vi har, end tremandskonstitutionen gjorde. Ja. Er du enig med det, Andreas? Nu har du trænerbrillerne på. Max er en sindssygt god presspiller. Han er hammerende irriterende at have bolden ved, fordi han flyver direkte på mand og bold, og er ekstremt aggressiv. Det var han også som ungdomsspiller. Så jeg synes, man har set rigtigt ved at skubbe ham en tand op. Han gik jo også lidt med frem i det andet system, de havde i det høje pres en gang imellem. Men der var det tit ham og så en angriber. Nu er det jo lige pludselig to angriber og ham, der går op og lukker. Jeg ser endda også nogle gange på et højt pres, hvor de ligger fire mand helt op og presser. Mm. Og det synes jeg, at sådan en som ham, han får rigtig meget ud af, fordi der har han også en stor kompetence i det presspil her. Og så er han jo god til at komme med i felt, og han får også nogle afslutninger. Han har en sindssygt god venstrefod. Det ser vi i dag ved målet, men han har også nogle, hvor han bare virkelig bare klasker til dem. Og det tror jeg også, han vil få flere af, i og med, at han er kommet lidt højere på banen. Mm. Altså, hans pres er jo også medvirkende til, at vi to gange er ved at stjæle den fra dem på et målspark. Ja, han tager bolden fra en ind i det lille felt. Præcis. Der er to målspark i træk, hvor Esbjerg spiller den kort, og det er ved at gå galt for dem begge gange. Det giver et hjørne det en gang, og jeg står næsten over, at jeg skal ikke bare sparke den direkte ud til målspark og lave pres igen. Ja. Fordi de insisterede på det den periode der. De blev så klogere desværre. I stedet for at spille den så kort hver gang, så fik de sendt den længere frem. Men det var Max, der lå i midten, og så havde han Luka på den ene side, og så havde han Dietzen på den anden, og Mané og Bundeskubbet, og så højt op ude på siderne. Ja. Så det var et presspil, der virkelig fungerede, fordi man kom helt op i hovedet på Esbjerg-spillerne. Og der var Max frontløber i det pres og styrmand. Man kan jo så også sige, at man tænker, okay, der er også mange, der er fire centrale midtbanespillere på banen. Det er også lige en stort slat af, hvad man siger, defensivt orienterede spillere. Men i at både Nico og Owusu kommer rigtig meget med frem, så står man jo nogle gange med to rigtig høje, dygtige offensive backs, to angriber og en Ejdom, der kommer med i feltet. Så på den måde gør det egentlig ikke så meget, at der ligger fire centrale midtbanespillere på banen samtidig. Ja, okay. Parsum, nu skal vi jo så nominere til månedens spiller senere, der forventer jeg, at Ejdom vil være en pæn favorit. Ikke bare til at blive nomineret, men det må vi tage. Vi skal jo også senere på efteråret kåre efterårets OB-profil. Der må han også ligge lunt i svingen, gør han ikke det? Jo, på nogle vendende tidspunkt gør han det bestemt. Ja, der er jo så fire kampe endnu. Der er fire kampe endnu, og der kan selvfølgelig være nogen, der shiner, og han kan falde helt igennem det. Det tænker jeg på ingen måde, han gør. Så han er den spiller, som jeg synes, der har udviklet sig klart mest i den her sæson. Ja. Vi var jo nogen, der havde en tiltro til, at han faktisk ret hurtigt ville få noget spilletid i Superligaen sidste sæson, da vi så ham i preseason, hvor han så lignede den spiller, han ligner nu, hvor i hvert fald specielt til træning, hvor man tænkte, at han er meget, meget afklaret med, hvad han vil. Han er fodboldintelligent, når han får bolden, så ved han, har en plan med den. Det er ikke bare sådan, han skal orientere sig. Han har orienteret sig inden og ved, hvad han skal med kuglen, når den kommer der. Og det tænker jeg, at han kommer til at hurtigt presse på for en startplads i Superligaen. Sådan gik det desværre. Ikke for ham, og så blev han sådan lidt kørt lidt ud i glemselen, når man tænkte, nå, det blev måske ikke til noget, men så fik han jo en super fin afslutning på sæsonen, hvor man fik set noget af det kvalitet, han indeholder. Og det har han så bare formået at tage med over i den her sæson, og har været en faktor fra helt fra start, og er vel en af de første på holdkortet nu. Så en fantastisk udvikling, han har været inde i, og spændende, hvor højt loftet er. Meget spændende. Vi fortsætter lige opstillingen her, Benjamin, fordi jeg vil også godt snakke om angriberne, eller i hvert fald
Jeg ser den ene jo, men det er jo så også et nyt angreb i forhold til seneste kamp, i hvert fald i startelveren. Kjermgaard og Dieton udgør de to forreste deroppe. Hvordan gik det så? Chancemæssigt kommer du til mange ting, og den ene scorer et mål. Ja. Det er jo ganske positivt. Dieton kommer også til et par ting, han har ind i anden halvleg, hvor han kommer til en afslutning med højre, der bliver reddet. Også en fin mulighed i øvrigt. Så har han også en i første halvleg, hvor han kommer ind. Så de får skabt de chancer, der skal til. Og det var den der klassiske konstellation i et angreb, hvor du har en stor, og du har en hurtig. Det har før givet succes at have de konstellationer. Så jeg synes, de er fine sammen. Og jeg synes, det er dejligt at have Luka tilbage i en startopstilling, som er den der helt rendyrkede nier. Og så har du Dietzen, som jo er en helt anden spillertype, som giver de andre noget andet at forholde sig til. Så du går ikke på... Det bliver svært for modstander, fordi der er to så forskellige typer, når du skal håndtere dem. At den ene går ind på dig, og den anden han løber på dig. Mm. Så det giver udfordringer for forsvaret, for modstanderne. Og Esbjerg havde det også svært mod dem i dag, synes jeg. Ja. Og jeg synes heller ikke, det er dårligt for Dietz, at han er op som angriber i stedet for kantspiller. Det er sgu egentlig fint nok. Han har en evne til at være kampafgørende. Han har en evne til at score flere mål, end han burde. Så der kan man lige så godt få ham bragt i de situationer, der ofte. Tror du, de holder fast i den her måde at spille på, Andreas, i de næste par kampe også? Altså 4-4-2 med diamant, hvis vi kalder det. Det tror jeg. Det er også der, deres bedste spillere er lige nu, som er klar. Der kan gå ind og spille alle sammen. Mm. Så det tror jeg faktisk, de gør. Og så er jeg meget enig med Benjamin i forhold til Dieton. Jeg ved godt, jeg har også selv lidt været efter ham nogle gange, hvor han ligger ude på kanten, og nogle gange har troet, han skulle gøre det hele selv, og nogle gange ikke altid ville løbe med retur. Nu kommer han op og ligger tæt sammen med en, som tager alle tæskene, som tager alle duellerne, og som også nogle gange tager en halvanden mand på sig. Så han ved godt, at hvis han holder sig tæt omkring Luka, så skal der nok falde noget ned en gang imellem, eller holde sig tæt omkring ham, fordi han tager en stor opmærksomhed. Og nogle gange så er to, der passer godt sammen, så kommer ens kompetence også lidt med til scenen. Jeg synes, han spiller en rigtig fin kamp i dag, og har også nogle gode muligheder. Jeg synes, det klæder Dieton at få en makker at spille med. De havde det lidt i Superligaen tidspunkt, hvor det var Wusu og ham i højre, hvor de kom meget sammen. Det fungerede også fint. Men jeg synes, at når han har fået en at lege lidt med i Lucas, så kommer han også lidt mere til syne. Mm. Og så er der også en anden defensiv opgave i at skulle presse som angriber en kant en gang imellem. Mm. Ja, vi har ikke lavet ret meget andet i hele sæsonen, end at tale om Luka Kjermgaard, men bare som nu var han tilbage i startopstillingen. Score, selvfølgelig, havde han sagt. Er der efterhånden mere at sige? Hvordan var det at se ham tilbage i start 11? Jamen, det er jo dejligt, at han er ved at være i gear igen. Jeg synes godt, man kunne se, der manglede lidt i nogle timing i dueller, og sådan, hvor man det der kampbillede, der har været brugt af sådan 4 uger på sidelinjen, så det var jo ikke lue. Jeg tror ikke, han synes, han spiller sin bedste kamp i dag. Han er ikke dårlig, men han fylder ikke lige så afgørende, som han har været i mange af de andre kampe. Heldigvis er der så andre, der er gode til at særligt sætte spillet op omkring. Det er jo heller ikke Luka, der kommer til de store chancer. Altså han kommer til den, sætter han med største selvfølgelig ind, og det skal man nok også. Ja. Jeg tror også, jeg havde scoret på, hvis jeg stod der. Så. Altså, Luka hoppede. Ja, okay. Jeg tror ikke, det var noget. Så er det noget med tyngdekraft. Så er det gået galt. Men han tiltrækker bare rigtig meget opmærksomhed, og det gør jo også, at der bliver plads til nogle af dem, der er omkring ham. Han er god til at lægge bolden af, og han er også god til at bruge sin krop. Så det er jo der, hvor han virkelig har taget nogle skridt, og han er en håndfuld for alle forsvarsspillere. Og så er det fint, at han lige så stille gik op fra en 25-30 minutter i Roskilde til en times tid i dag, og så får han en uge til lige at smide det mere på, så kan han nok lige putte et kvarter mere på, så det er fornuftigt, at vi får bragt ham stille og roligt, så der ikke kommer nogen tilbagefald, og så er der lige lidt i timing, og det er jo også første gang, han starter i det her system i OB, så der er jo også noget, der lige skal nogle aftaler, også noget, der lige skal fælde og kendskab til at spille med Don Dietzen i front, som jeg ikke helt op at ringe over i dag, som jeg synes, han har for mange pasningsfejl i sit spil. Don Dietzen smider bolden væk utrolig mange gange. Og det var jeg lidt træt af, men det var en opgradering i forhold til Finger, for Luka er bare en rendyrket nier. Det kræver det her system, det kræver en rendyrket nier, og der har Finger
ikke helt de samme kompetencer. Han kommer nu andet, der har det egentlig et fint indhop i dag, og er god til at få dem få strukket spillet og få trukket det ned og komme med nogle løb, som Luka var, tænker han var nok enig i udskiftningen, tror jeg, også han godt kunne se, nu er han ved at være flad. Så, ja. Så men fedt, at han er tilbage. Han er vores talisman i øjeblikket. Okay, nu har vi nærmest været igennem alle spillerne her, så det er jo færdigt nok at tage næste punkt på dagsordenen. Der, så, Hvor tror du med næste spiller? Ja, fingre starter ude. Hvad tænker jeg? Den tager vi lidt senere måske. hvad hedder det? Vi skal have krøje kampens bedste OB'er, som vi altid gør. Benjamin, vil du ikke lægge ud, hvem har du som bedste OB'er? Ja, men jeg er enig med stadion i Max Eidum. Ja, okay. Hvad siger du, Andreas? Jeg synes faktisk også, at Nico han spiller en rigtig god kamp. Mikkelsen? Ja, det synes jeg. Ham havde jeg faktisk i lang tid hen ad vejen. Jeg synes også, Max han spiller godt. Det har jeg også sagt. Men Nico, han yder en jette indsats. Han arbejder knaldhamrende hårdt defensivt. Han gør det i alle, ved hvor lang tid noget vi har spillet af, 97 minutter. Kan sprinte. Så hvis man snakker om, så træt ud, det synes jeg absolut ikke. Han gjorde til sidst i hvert fald. Virkede til at have et stort overskud. Er offensiv, er med i begge mål. Det er ham, der sparker hjørnsparkene og har assist på den ene. Er udfordrende. Og det, som jeg sagde til at starte med, og kunne det være fedt, hvis han havde venstreben også. Så tror jeg bare ikke, han har spillet i OB i første division. Mm. Men jeg er enig med Max, men alligevel så... jeg giver den faktisk til Nico. Ja, det synes jeg er fint, fordi så kan vi have lidt spænding til, når Parsum han får budet her. Hvad siger du, Rasmus? Jamen, min stemme på stadion faldt på Nico Mikkelsen. Sådan. Det gør den stadigvæk. Ja. Jeg synes, han var helt outstanding. Han er en håndfuld offensiv for alle hold, selvom han spiller fejlvind, så er han der. Og så har han et arbejdsraseri, og en af de OB'er, der har mest fart. Han har også det der fantastiske tilbageløb i første halvleg, hvor han kommer ned. Og det er jo noget, der virkelig... Der kan man snakke om Fyns DNA. Det der, det er det, vi elsker, når der kommer sådan en spiller, der tager et rigtig 37 meter returløb og ned i en glidende takling og stopper en omstilling fra modstanderen. Det kan du også se, det for en halv lance til at rejse op, fordi og anerkende det der, det er fedt. Så han var ikke i særklassekampens bedste spiller, men jeg synes, han var lige niveau over Eidum, som også spillede en super god kamp. Men Mikkelsen er bare en rigtig, rigtig god spiller, og jeg er lidt underen over, at Troels Bæk ikke har fået forlænget den kontrakt, så jeg er sådan set ligeglad med, at han spiller fejlvind, fordi han spiller i hvert fald på Superligaen. Er han divisionens bedste venstre bak? Ja, det er han. Ja. Utvivlsomt. Han er også i top 6 i Superligaen. Selv. Ja, det synes jeg, han er. Ja. Når han spiller. Jeg ved godt, der kommer til at mangle noget i indlægsspil og sådan noget. Det er selvfølgelig også på hvilket hold og hvad. Ja, ja. Hvis du har en stor mand, inden du rigtig gerne vil hælde indlæg, så er det ikke optimalt. Men som OB spiller, det er en gåde, at vi snart får forlænget. Når han specielt har været ude at sige for en måneds tid siden, at han var klar til at gå under på en ny kontrakt, så synes jeg ikke, at der er grund til, at vi går rundt her og... katten om varmgrød eller noget som helst, få nu bare skrevet den under, fordi så må de jo, hvis de så finder en venstre benet bak, som de synes, der er bedre end Mikkelsen, hvis de kan trække sådan en til Odense, så må han jo tage kampen op med Owusu på højre bak, og der tænker jeg, hvis dem der Owusu skal spille op til sit bedste for at holde Nico bag sig, jeg synes, at Nico er vores bedste bak i truppen i øjeblikket, i hvert fald i den her sæson, så ham siger jeg gerne, jeg synes ikke, at vi skal ud i, at han skal kunne forhandle med alle mulige andre klubber, for at bare lukke den her. Ja. Kan vi købe Mikkelsen? Ja, det kan vi sagtens. Rigtig mange af de ting, vi skal i første halvleg, hvor der er mange chancer, kommer også i hans side. Og så er det tilbageløb par, som han nævner, efter det hurtige frispark, Esbjerg taber. Det virker mærkeligt, at de får lov til at sætte den i gang, fordi der snakker, dommeren står og snakker med på OB, og så lige pludselig, så er der sgu omstilling. At det bliver taget 10-12 meter fra frispark, han dømmer på målmanden ind på stregen. Det tager de altså ude midt i feltet. Og samtidig står han og er i dialog med nogle det virker meget underligt. Han ser jo ikke, den der sat i gang. Det gjorde Mikkelsen så heldigvis. Ja. Og får trykket speederen i bunden, og så får han stoppet den. I hørte rimelig giftig omstilling. Og jo, da OB var bedst, det var da han fik lov at være med i det offensive. Så jeg kan klart gå med på, at han får den. Stærkt nok. Okay. Jamen, så er vi jo ved at være igennem kampgennemgangen her. Lad os bare lige til allersidst bare lige få snakket om stillingen igen, Benjamin. Det ser meget godt ud med en førsteplads, 37 point i 14 kampe, og med rigtig mange point ned til de næste. Du tør ikke tælle? Nej, fordi det er også det der med, at Fredericia, de har en kamp i baghånden. Det er rigtigt, men der er 13 ned til i går i hvert fald. Ja,
nu spurgte jeg jo Pars, om det kan gå galt. Kan det det? Altså et forspring på 13, og der er 18 runder tilbage. Så siger så kan... min matematiske evne, at det godt kan. Så kan det godt gå galt. Jeg tør ikke andet, jeg har Pars, som sidder over for mig, og jeg ikke har benskinner på, og der ikke er adskilt, eller en skillevæg mellem os her under bordet. Men det ser da meget, meget lovende ud. Og jeg synes, det er en imponerende pointhøst, OB har leveret. Så kan man sige, hvad man vil om spillet, men fodbold er et resultatspil, hvor det handler om at vinde. Det har OB gjort 12 ud af 14 gange i den her sæson, og det er voldsomt imponerende. Ja. André, ja, kom bare, Hossen. OB kan i hvert fald bryste sig, at de ligger til oprykningen, når man går på vinterpause, og det er imponerende med 4 kampe igen, at man kan sige, at man matematisk er sikker på det, fordi det var der også flere, der havde budt på, at OB nok ikke ville ligge til oprykningen, fordi det ville blive lidt bøvle, og så ville OB blive rigtig gode i foråret, når de fik lidt bund og struktur det hele. Nu ligger OB i spids, og de ligger formentlig også nummer 1, når vi går på vinterpause, og det er også det, vi alle sammen forventede, at OB skulle være til sidst, så nu vil det være... Skal vi ikke jinx noget? Så det er også derfor, vi lige skal holde ro på, at der kommer nogle svære kampe i de næste 2, så det er dem, der ligesom kan gøre, om OB kan trække helt fra, eller det kan åbne en lille smule mere op. Ja, og jeg havde jo en historie på TV2 Fyn tidligere på ugen her, Andreas, med OB's pointsnit. Mm. Det var så inden den kamp her, hvor de havde 34 point i 13 kampe, og det er så et pointsnit på 2,62. Og jeg fik Morten Ohm til at regne efter, vil jeg lige sige. Jeg fik, så den skulle være god nok. Det er svært at divide af 2 selv med den. Ja, det er det. Men hvad hedder det? Det er jo faktisk det bedste snit, hvis man så sammenligner med alle andre vindere af første division, når det er Bet-ligaen, siden den her turneringsstruktur, eller siden... Trepointssystemet blev indført midt i 90'erne. Altså, det hjælper selvfølgelig også lidt på det. Rekorden, ja. Men jeg tror jo også, at snittet var højere end det andet, hvor du max skulle få 2 for en sejr. Det er det. Martin skal regne efter den. Andreas, Vejle har jo rekorden med 78 point i 30 kampe for en hel sæson. Det er så 2,6. Ja. Tror du, OB kan sætte rekord? Jeg forstår slet ikke, at jeg er slet ikke på deres hold. Omkring at være så pessimistisk omkring det. Det ville være en fiasko inden sæsonen, hvis OB ikke rykker det op. Mm. Nu har man det her forspring. Det ville være en kæmpe fiasko, hvis de ikke rykker det op nu. Jeg kan ikke se nogen hold i første division konkurrere med det, OB har lige nu. Okay. Og ja, de skal nok komme til at tabe en kamp mere, måske også 2, og måske også 3 eller 4. Men OB er kæmpe favoritter. Og i dag viser de, at de også spillemæssigt vil være det. Jeg har ikke set nogen hold være i nærheden af det, OB har. Så jeg er slet ikke på det hold. Og så kan det godt være, at det bider mig i bagdelen om noget tid. Det tror jeg ikke, det gør. Fordi at det her forspring, det er så stort. Spillemæssigt har OB også spillet langt bedre end samtlige modstandere, de har haft den her sæson indtil videre. Ja. Så jeg vil se det som en kæmpe fiasko, hvis de ikke rykker det op. Mm-hmm. Og jeg er... Så lidt mere på team Ole Spion, for jeg er også 100% på, at de rykker op. Jeg sidder heller ikke og er i tvivl om... Jeg sidder ikke og nervøs for, om vi rykker op eller ej. Og det er heller ikke, fordi jeg ikke vil kalde det en fiasko, hvis vi ikke rykker op. Så lige der er vi trods alt på samme hold. Det var godt. Det er ikke sådan, at jeg sidder og tænker, det skulle være, der sker, med lige smider de der 13 points forspring, jeg havde efter 14 runder. Det må man ikke. Så jeg er da meget optimistisk, og jeg er også meget, meget tæt på at sige det, at jeg er på Ole Spion holdet, men... Så sidder jeg og kigger over på den anden side af bordet her, og så tør jeg simpelthen ikke. Altså. Der er respekt omkring mig, altså det kan jeg godt lide. Sidder en stor skaldet pædagogisk leder herovre, det. Altså der er jo ikke nogen, der har sagt, at det ikke vil være en kæmpe fiasko, hvis OB ikke rykker op. Det her vil jo være den største skandale i OB's historie, hvis de formøbler det her. Og det er jeg jo heller ikke super nervøs for, at de gør, men jeg vil jo ikke 100%, så skal det altså... Vær mere sikker, den er nu. Der er altså alt for mange kampe til, man skal kalde noget 100% endnu af fodbold. Den er stadigvæk rundt. Men jeg har, det var inden HB Køge-kampen, at jeg sagde, at vi kunne i hvert fald godt starte med et nital, og det kan vi stadigvæk godt. Altså, selvom vi har tabt til Køge i noget, jeg ikke kunne forestille mig, at OB kunne være så dårlig, som det var i den kamp, så er det jo stadigvæk, og det er også en pæn procentsats. Ja. Og hvad der så følger efter det der nital, det kan I så få lov, om det er et nital mere eller det er total, det kan I jo så finde ud af rundt med det. Der skal gå virkelig meget galt, og det er svært at forestille sig, at OB kan gå så meget stå med den kvalitet, der trods alt er i truppen. Og når man kigger på, det er 2 hold, der skal stryge forbi os. Ja. Stemmer fra Ådalen præsenterer Ugens Høg og Hemmingsen. The
den der kærlighed til min kone, det, er også, det kan jeg sammenligne lidt med, med OB også, for det har sgu heller ikke været lige nemt altid. Men... Hvis det var sådan, han kom, så fløj jeg bare ned i ham. Kom der bare 68 fuldstændig sindssyge kilo flyvende. Og ind i Torben med en hovedstødsduel, hvor han en albu, jeg rammer med en albu, kan jeg huske. En af de første træninger, hvor han bløder for læben, og han bare peger på mig og siger, den får du igen. Den er der alligevel. Det banker stadigvæk jo for strivende. Det var lige et stykke med Høgh og Hemmingsen, vi hørte her. Og til nye seere og lyttere, dem får vi stadigvæk lidt af en gang imellem. Der er stadigvæk folk, der springer ombord, Benjamin. Også efter, der kom TV på? Det tror jeg. Vildt nok. Selvom, jamen, jeg ved det godt. Verden, han har i hvert fald mest et ansigt, der er godt til radio, men nu kører vi. Som altid, så giver vi noget kærlighed, og det er i form af en Høgh for at hylde Lars Høgh. Og vi giver lige en røffel i form af en Hemmingsen for at hylde brødrene Hemmingsen, der godt kunne tage fedt. Og det er en Høgh Hemmingsen. Så når vi skiller noget kanel, noget positivt, noget negativt, helst inden for OB-universet her. Og når jeg siger, at det skal være inden for OB-universet, så ved jeg, at jeg kan regne med dig, Parsum. For du plejer at holde den inden for de stribede linjer. Så vil du ikke starte med en Høgh Hemmingsen? Jo, selvfølgelig. Det er også altid godt at holde det inden for OB-universet, for det er jo det eneste, der reelt er rigtig interessant inden for fodbold. Så, Høgh går den her uge til Kim Sieler og Roald Poulsen. To legender, som har betydet rigtig meget for OB som klub. Og det er bare vigtigt, at også dem, der ikke er lige så gamle som mig, jeg kan huske de to, at de også lærer at sætte pris på fortidens helte. Dem, der har gjort, at OB i dag også er hvor de er, ikke at de ligger i første division. Det har ikke noget med dem at gøre, men at OB stadigvæk er en stor klub i dansk fodbold. De spillere, som har gjort en ekstraordinær indsats for OB, det skal vi altid huske at hylde vores legender og også lade dem leve. De tog desværre for tidligt bort begge to, men derfor så skal de have en kæmpe stor Høgh, fordi nu er de forhåbentlig genforenet med ham et sted og få lavet sig et ret fedt hold der, hvor de er. Så man skal huske sine stjerner og sine legender, og det skal man aldrig glemme. Og så kan Hemmingsen komme og takle lidt igennem, og den går til den udmærkede optakt, der egentlig var til kampen i dag for Søren Krogh, som... Der kom en mail ud. Der kom en mail ud, og det står Søren Krogh står jo som afsender på den. Så det er jo hans ord, selvom jeg godt er klar, at der er en kommunikationsafdeling, der har formidlet det og sat det sammen, men... Jeg synes, den fortjener en Hemmingsen. Den, og det er ærgerligt, det er en lille del af den, for det er egentlig et udmærket budskab, der er i langt hen ad vejen, men passagen med at lade sammen bruge energien på at drive de unge spillere på banen fremad, i stedet for at bue dem ud af banen, som det skete efter sæsonens første nederlag i ligaen. Der var ingen, der buede af de unge spillere ud. Det er en del af holdet. Det var hele indsatsen. Han refererer ikke... til køgekampen. Ja, det var ikke de unge spillere, der stod for skud, og så bliver den sådan lidt... Den bliver lidt fesen ud for mig, fordi hvis der er nogen, der får kærlighed i Odense, så er det de unge spillere. Det er dem, vi gerne allerhelst vil se lykkes. Der er jo ikke nogen, der piver af. Og så at sige, hvor mange unge var det lige, der var på banen, der var slotsager. Jeg tror, han har prøvet det værre. Jeg tror, det var hårdt at stå i Viborg. Så var der Elias Hansborg. Det har selvfølgelig ikke været så fedt for ham, men det er også noget, der er med til at give hår på brystet. Vi slutter med i den kamp med tre unge på banen. Mm. Så det er jo ikke nogen, der ikke har prøvet det, der var værre. Så jeg synes, den er malplaceret. Jeg kan ikke se, hvad de vil opnå med det, og prøve et eller andet topstyring af. Det skal I holde op med fans af følelser, og det er fodbold generelt. Folk har mange holdninger. Man kunne have vinklet den på en anden måde, hvor man kunne have sendt det, så det havde givet et bedre budskab, i stedet for, at det bliver sådan noget, vi skal sidde og hæfte os ved. Og det, om det er så Søren Krogh, der er blevet drejet, eller hvordan det er, det skal jeg ikke afgøre. Men der er også nogen, der har læst det igennem, og så sagt, skal vi formulere det her på en anden måde, så vi rammer lidt mere præcis. Jeg kan også se på de sociale medier, der er mange, der hæfter sig ved, at det er en tosse, for det har jo ikke noget med de unge spillere at gøre. Folk, de så det måske dårligste OB-resultat i enkeltstående i en kamp, at man tager hjem til Køge i 20-30 år, eller så har vi vel ikke leveret så dårligt resultat på hjemmebane. Og så sige, det er noget med, at man buer de unge spillere, det har jo ikke noget med det at gøre, at folk, så kan man have holdninger til, at man skal lade være med at bue efter sådan en kamp. Det er jo fair nok at tage den debat, men måden, det der bliver afsendt på, det er en Hemmingsen, det er sgu normer. Og netop på sin plads, fordi det er ikke bare din måde, hvor det er tænkt på. Der kom noget diskussion over det blandt flere OB-fans på
Ja, det er så særligt jeg opholder mig, men ja. Så det er noget, der har faldet flere fra brystet. Ja, det er ærgerligt, fordi at det skygger noget over nogle præcis. Af de andre budskaber, der var i... For det var faktisk ret fint... Ja, og det er jo det ærgerligt, for det er det, folk snakker om, fordi der er en lille passage, og nu er jeg jo selv med til at holde den i liv, det ved jeg godt, men det er jo også noget med de kommunikationsfolk, de er uddannet til, og det er svært på skrift og præcis, men der er flere, der må de stramme lidt op, og så lige sige, den her skulle måske lige have været tryk på et sted eller to, og så sagt, hvordan bliver det her modtaget? Ja. Jeg tænker ikke, det har været det, der har været intentionen med at, men det, man kører lidt som om, at det er synd for de unge spillere, men det er også en del af at blive robustiseret til af det her, og hvis det er, fordi der er 6.000, der pifter lidt efter en så dårlig indsats, altså hvis det tror jeg ikke, at nogen af dem knækker til, fordi de skal jo forhåbentlig kunne holde til meget mere, fordi de skal også på et tidspunkt, nogle af dem til større adresser, og så er der et helt andet tryk. Og hvis der var nogen, der stillede med unge spillere i den kamp, så var der Køge, der var dårlige træ, der var fyldt 25. Altså, så det blev lidt en fortælling om, at vi spiller med en hel masse unge, skrøbelige spillere og et eller andet. Det var jo ikke... Det var ikke tilfældet der. Nej, det synes jeg ikke. Så derfor så synes jeg, det var lidt en malplaceret. Tak for det. Det er altid lidt svært at komme efter pause med de her, Andreas. Men jeg tænker, du kan klare det. Har du en Høren Hemmingsen også? Jeg prøver. Jamen nogle gange så er det jo, at man vil jo gerne se de lækre mål, de lækre finter, de lækre driblinger. Men nogle gange, så den er også lige blevet nævnt lige før, så er der ikke noget, der kan få nogen op af stolene som en god glidende takling. Nej. Og den glidetur og returløbs... sprint, Nico Mikkelsen, han tager i første halvleg lige ude foran Barfrotribunen. Det var lige før, at det brøl, det var højere, end da der blev scoret. Ja. Og det er jo bare noget, som man selv bliver fanget i og klapper over og jubler over. Og man elsker at se lige så meget som en lækker kanal eller et eller andet, en dribling eller en finte. Så en dejlig høg til en dejlig glidende takling. Den er på sin plads. Og jeg har taget lidt ud fra kampen i dag. Hemmingsen har jeg... Og jeg synes, det er små sko i dag, fordi jeg skulle finde et eller andet over det, om det skulle være, det var anden kamp i streg, at man lukkede mål ind efter 3 minutter på hjemmebane. Men jeg synes, det, der kom bagefter, det var så godt, så det var ikke det. Så det er de helt små ting i dag. Men den takling, Alassane får, som er meget voldsom, det gør, at OB fortsætter at køre en omstilling. Og kører en helt i bund, og så får man ikke noget ud af den, og så bagefter modstanderne så bolden, og spiller bolden videre. Mm. Og bagefter, så kommer der nærmest slagsmål ind på midten af banen, fordi OB synes, at man skal sparke bolden ud. Ja. Jeg havde også bedt mit hold om at spille videre. Når at man selv vælger at køre en omstilling igennem, så kan man ikke bagefter sige, spark lige bolden ud. Så en Hemmingsen til at bruge kræfterne rigtigt, og at ikke... begynde at skabe drama over noget, man selv kunne have gjort noget ved selv. De kunne bare sparke den bold ud, og så var der gået tid med det. Mm. Ja, det var helt på sin plads. Og det er jo det, de kan, de her Høger Hemmingsen. Nogle gange skal vi op i helikopteren og tage de store perspektiver. Andre gange skal vi bare lige helt ned og tage en enkelt situation fra en kamp. Yep. Perfekt, Andreas. Tak for det. Benjamin, yes. Har også en Høger Hemmingsen forhåbentlig. Hva? Høgen går til det dufte skulle have af rigtig fodbold i dag med de 10.000 tilskuere, TIFO, udbanefans. Det er ikke vokalmæssigt en kamp, der går over historien på stemningen, men det visuelle udtryk og en god mindemarkering af de 200 desværre afdøde OB-legender. Så hele den der kulisse, der var omkring kampen, der gør, at man tænker, okay, det er sgu en stor klub endnu, det her. Og så en Hemmingsen går til... Jamen, det er jo logikken i fodbold, det der med, når man har et resultat. Og i dag er det så især OB's måde at gribe anden halvleg an på. For ja, det kan godt være, det er logikken. Og ja, OB er der stadig i fin kontrol i største del af kampen. Men hvor synes jeg, det er irriterende, at du kan samle 10.000 mennesker på stadion, have blæst Esbjerg ud af banen i 45 minutter, og så ikke have tiltro til dig selv og dine egne evner, til at du kan fortsætte med det. I hvert fald den næste halve time. Og få dræbt den der kamp. Og eventuelt de næste 45, hvis der er brug for det. Så OB's valg af at tilgå anden halvleg på den på en mere kontrolleret end en angrebsløsten måde, får man Hemmingsen i dag. Det er helt fair, Benjamin. Tak for det. Jeg har også en Høren Hemmingsen med. Og
Jeg tager lige min Hemmingsen først. Den ligger lidt i forlængelse af det par, som siger. Fordi jeg hylder jo god debat, for det er derfor, vi har lavet Stemmer for Ådalen. Vi kan godt lide god debat. Men jeg var også inde på det her i midtugen, hvor vi laver den her identitetsudsendelse, at nogle gange går der lidt ævler og kæv i det, eller man finder nogle små ting og bliver pustet op, eller bliver irriteret over. Og den starter jo hos OB, den sag her. I stedet for at hylde så mange mennesker på stadion, så finder man lige, at der er blevet budet en kamp, og begynder at pive lidt over det. Og det sætter så i gang i den her bølge med, at et fint indlæg, jamen så er det så en lille ting, der fylder der. Og det er så ærgerligt, og den starter hos OB, den sag her, men det der med, at vi skal gå og smådiskutere og gå ævl og kævl i nogle småting, i stedet for at lige fokusere på, at vi er i samme klub eller i samme båd her, alle holder med OB, os der sidder ombord her, og som interesserer sig for OB og i klubben osv. Det jeg prøvede at sige der i torsdags, det var det der med, at man nogle gange lige skal sænke skuldrene og sige, okay, nu budede de i dag, det var da irriterende, pyt. Pyt, i stedet for at skrive det i et eller andet indlæg 2 uger senere. Der burde man også være kommet videre, kan man sige. Og så kan man så sige, jeg synes, det er fint, du bringer den op her, Parsum, men jeg vil så også sige til nogle af de fans, der sidder derude og ved at fare vildt i flint, så kan man så også lige sige, okay, nu kom den der igen med, at vi er sure i Odense. Nu, den her gang behøver vi ikke at gøre et stort nummer ud af det. Men den vil jeg bare godt lige slå på trummen for igen, det der med, at det behøver ikke altid at gå amok i diskussioner, bare fordi der er nogen, der lige træder ved siden af på den ene eller den anden måde. Og det gælder sådan set også det her med fankredse og sådan noget, som jeg sagde den anden dag i identitetssnakken der, at okay, så er der nogle fans, der kan træde ved siden af en gang imellem, men det hører med, når man laver en aktiv og fed og vild kulisse en gang imellem. Så det var min Hemmingsen, det der med, at lad os nu lade være med at være så nærtagende. Min Høg, jamen der kunne egentlig tage mange 10.000 mennesker på stadion, det er suverænt. Lige en minihø til Julius Bertel Asgaard. Det var vel hans debutkamp. Mm, det var det. Så nu er han en af heltene, der har spillet den stribede trøje. Så han allerede opnået mere end farmand. Det er meget fedt. Ja, det er det. Det er det. Jeg vil også give en hø til Max Finger. Ifølge Transfermarkt, så var det simpelthen kamp nummer 100 i dag. Stærkt. Det er ikke så tit, vi ser de her 100-kampsjubilæer efterhånden. Så fedt med jubilæum. Jeg ved ikke, der er vel også langt til den næste mulige jubilæer, eller hvad? Jeg kan ikke lige... Jeg ved ikke, Nico. Mikkelsen har. Jeg vil også spille det efterhånden, Nico. Jeg ved ikke, ja, Mikkelsen, men, ja, ikke, Mikkel. Men ikke, han kom i 22, 21. Finger, han har trods alt været der i 5 år nu, og 100 kampe. Han har så også været væk et par gange. Det er det. Ja, så, jeg tænker også, Mikkelsen har været tæt på. Ja, det kan godt være. Det kan godt være. I hvert fald en høg til Max Finger for at være her endnu, og få en 100-kampsnål i brystet. Det er stærkt, selvom han kom ind fra bænken her. Det var ugens Høg og Hemmingsen fra de 4 mand rundt om bordet i dag. Nu skal vi videre i programmet. Jamen, altså, man skal tro på sin egen evne, ikke? Og man skal tro på de muligheder. Altså, vi skal tro på, at vi har mulighederne for at få et godt resultat. Ikke? Det er det, det handler om. Om man så tror på, at man vinder 2-0 eller spiller 1-1 eller sådan noget, det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Man skal bare tro på sagen som sådan. Ja. Ikke? Præcis, Viggo Jensen. Lige om lidt så er oktober måned forbi, og derfor så skal vi snart kåre månedens OB-spiller i oktober. Og nu gør vi det lige lidt anderledes den her måned her, fordi tidligere i løbet af året her har vi gjort det i paneldebatten, så har vi rykket det over i klubhuset. Og nu vil jeg sådan lige prøve at bygge en bro mellem de her 2 formater, vi har, fordi vi kan varme op til, at vi i næste uge skal lave en ny udgave af SFO Klubhuset, vores månedsmagasin, hvor vi ligesom samler op på rigets tilstand i OB's forskellige organisationer, Superliga-holdet, akademiet, kvindeafdelingen, og vi kører jo som månedens spiller der. Men skulle vi ikke den her gang så bringe 3 nomineret op, som vi så kan lægge ud på obstemmer.dk til en afstemning? Og vi er jo enige om, at der nok er en pæn favorit her i oktober måned. OB har spillet 3 kampe i den måned her. Tabt 0-3 hjemme mod Køge, og så vundet 5-1 i Roskilde og 2-1 her til aften. Men lad os prøve at få nogle kandidater på bordet, og så kunne det være fint lige at få lavet en 3 spillere, en top 3 her, urangeret. Andreas, hvem bør komme i betragtning her? Jeg vil sige, allerede HB Køge-kampen, der skærer vi mange væk. Ja. Nej, der var ikke så mange, der blev så tæt der i hvert fald. Max Seidum er jo, som så faktisk var egentlig bedste, som så gik ud efter en halv time eller andet, er jo
er nok en af dem, der ligger lun i svinget. Både fordi han har budt sig til med mål, men også hans spil på bolden og uden bolden har jo været på et rigtig højt niveau i OB. Så jeg tænker ikke, jeg vil sige så meget andet om end ham, men så synes jeg også, en Tom Tribul er kommet ind på sekseren i de sidste to kampe og har været med til at gøre sådan nogle som Max gode, fordi han har ligget på den position og gjort det, som OB også har brug for. En, der har været lidt skraldemand, og som har kunne keep it simple. Så de to spillere, i hvert fald dem, jeg har. Ja, fint. Der skal også være det til de andre. De kan nævne, hvad siger du, Benjamin? Ja, men han har to ud af de tre, jeg havde, så har jeg også Mikkelsen på. Ja. Det kunne også have været Owusu. Han var rigtig god i Roskilde. Så jeg synes faktisk, vores backs har spillet et par fornuftige kampe. Men jeg synes, Mikkelsen er et step foran Owusu i de kampe, der har været den her måned. Ja. Og lad os bare sige, at den helt store begrundelse for den, det er den høj Bæk, han giver i dag, at den glidende takling der, den, så når der er en tvivlsituation om de to, og den ene så har lavet en så fed defensiv aktion, så må han være foran. Jeg har en man of the match. Jeg kan ikke huske. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvem der får man of the match i hvad hedder det, Køge-nederlaget det her. Forhåbentlig ikke nogen. Der var ikke så mange, der bød sig til. Der var jeg hej. Jeg tror faktisk, jeg sagde ikke nogen. Ja. Fordi Ejdom har jo en i Roskilde, og så Mikkelsen i det. Det var Tribul, der fik den. Ja. Det tror jeg, du er ret i. Det kan godt huske. Parsum, har du noget at tilføje her? Nej, det har jeg faktisk ikke. I dag skal jeg fatte meget korthed på den her. Men det er de fire kandidater, jeg også havde op at vende. Men så er vi nødt til at skære en fra, og vi vil kun have tre. Har jeg bestemt. Ja. Så vil jeg gå med, at top 3 skal være Ejdom, og Mikkelsen og Tribul. Okay. Kan I andre købe den? Jamen, det var den samme top 3, jeg havde, så det er dumt at argumentere imod for mig. Det er fint. Det er helt med. Jeg er helt enig. Ejdom, Mikkelsen og Tribul er hermed nomineret til månedens spiller i OB. Vi ligger, ja. Det er godt for OB at få Tribul ind i den der sekserrolle. Jeg tror sgu, han betyder mere, end man sådan lige tænker, når man bare ser kampene. Han ligger og lukker virkelig mange ting, og går ind i nogle hårde taklinger, som du som modstander vil frygte at rende ind i. Så er det et vigtigt bindeled, som også gør, at der bliver så meget frihed til Ejdom i den offensive del. Så det er en god ting, der har været ved det systemskift. Det er, at man har fundet plads til at få Tribul ind, som altså er en for dygtig fodboldspiller til at skulle sidde på bænken for OB i første division. Ja, det kan man sige. Vi lægger en afstemning ud på obstemmer.dk her sådan umiddelbart efter programmet. Og der er jo nok en favorit, en lille favorit til den pris der, men lad os nu stemme om det og se hvem der løber med æren og en præmie for nogle partner og et lille diplom, som jeg også får printet. Altså hvis det er en afstemning, der ligger på nettet, så må Mikkelsen alt andet lige være favorit. Det er selvfølgelig rigtigt. Der er noget der, at det kunne vi jo høre Nikolaj Pallesen fortælle om i en optagsudsendelse, at han er populær her i en del af verden i hvert fald. Det må man sige. Jeg tror, du skal skrive hele hans navn, så vinder han. Luxa og Nikolas. I Thailand, der går han jo, der kender de jo ikke Nico. Nej. Der er Luxa. Luxa. Der er det Luxa. Ja. Luxa og Nikolas Kinkit Mikkelsen. Jeg var i Thailand sidste år, og der havde min dreng en OB-trøje på, og der var mange, der pegede på den i Thailand og sagde noget, men jeg forstod ikke helt. Jeg er ikke fantastisk til Thai, men det er Luxa. Og det fandt vi ud af, at nummer 2 og 3 henvendte sig, det er da Mikkelsen. Det er jo ikke... Nå, okay. Så det er jo... Altså, det er klubben, hvis de måske ikke så meget om, men det er Luxa. Så hvis du skriver det ind, så tænker jeg også, det bliver en mere åben konkurrence, end det måske lige umiddelbart ligger til at være. Det vil og lave opslag på thailandsk. Ja, det kan man så. Så begynder vi at... Ja, okay. Vil du have den her podcast ud til nogle mennesker, eller hvad? Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Vi må se. SFO World, er det næste? Tænker jeg. Ja, præcis. Vi må se. Ja, der var også nogle tidligere, fra Thailand til at få at se Nicolas Mikkelsen spille. Ja, ja. Altså, det var primært grund, og så kunne man lige tage en Iron Man, når man nu var der også. Altså, det er selvfølgelig. Okay. Det kan man også. Det er også dedikation. Ja, det må vi sige. Lille overfrihandling. Ja. Det er stærkt. Okay, der kommer en afstemning derude, og hold øje med den. Har du en god taktik, som OB skal følge i morgen? Jamen, vi skal frem og spille vores normale spil. Det vi plejer at spille. Presfodbold hele tiden. Og passe på selvfølgelig ned bagved. Det er jo bare sådan, det skal gøres. Der er nogen, der har spurgt, hvor det her lydklip stammer fra. Det er faktisk fra TV2 Fyn. Og det er dagen før OB møder Real Madrid på udebanen.
hvor de har samlet et studie fyldt med OB-fans, og jeg tror, jeg ved ikke om, jeg tror det er Kent Nikolajsen, eller også er det ham Preben Dahl, der laver interviewet, men der bliver sagt, hvor han bliver spurgt det her, så giver han jo opskriften, kan man sige. Er der et, er der et navneskilt på ham i klippet, så du kan få ham ind? Jamen, jeg ved det, hvem der. Du ved, hvem der? Ja, selvfølgelig vidste det. Jeg har været med så længe. Det er den tidligere formand i De Stribede, Allan, hedder han også. Okay. Ikke at forveksle med en anden Allan, der overtog senere, men han var, jeg tror, han var den første formand i den officielle fanklub. Okay. Der var også et interview med ham ude i lufthavnen, hvor han også står og siger, jeg er så lykkelig. Det var han også, Det er en af de gode gamle gutter, der også det var fantastisk på udbandetur. Han hang tit rundt sammen med Ole Obe, så nogle gode drenge der. Ja, det er skønt, det er skønt. Ej, men jeg tror faktisk, man kan finde det klip derinde på TV2. Hvad du skal lægge link op, YouTube der, det er suverænt. Vi runder af med at bruge de sidste 10 minutters tid her på at snakke om OB's næste kamp. Og det er jo mod FC Fredericia på udebane. Fredericia, de ligger jo simpelthen nummer 2 i Nordic Bet Ligaen. De har lige en kamp her i morgen. Vi optager lørdag. De har en kamp søndag ud mod Hobro, mener der. Og der kan de selvfølgelig lige lægge lidt flere point til deres høst. Men altså et ægte topopgør, og kampen spilles søndag den 3. november kl. 15.00 i Fredericia. Monjasa Park hedder det der sexede stadionnavn. Andreas, hvad skal vi forvente af den kamp? Nå, jamen det er jo ikke et sted, OB sådan har haft som favorit ude i banen. Ikke rigtigt? Nej. Jamen det er jo et hold, der er i flow. De har, mener jeg, vundet de sidste 3 ud af 4 kampe. Har også været gode til at lave mål. Hvad hedder han? Gustav Markussen, mener jeg, han hedder. Har været flittig målscorer for dem. Så det er jo et hold, der kører. Jeg har læst også et eller andet sted, at det er det hold, der har spillet længst tid i første division. Ja, det er det. Jeg synes, jeg læste sølvbrødder på den sted, men det kan godt være, det er noget andet. Nej, det er vist rigtigt. Så det er jo et hold, der... man kan i hvert fald sige, det er stabilt. Rykker aldrig op, rykker aldrig ned. Nej, men som også har haft nogle år, hvor de... Og så har de haft nogle prøvespillere fra Midtjylland, og så har de haft nogle af sig egne. Men et hold, der kører godt, og som... vi helt sikkert også skal have med op i top 6, når vi kommer dertil. Og om de så er dygtige nok til at konkurrere om den anden plads, der er tilbage, det må vi se om lang tid. Men et okay hold i første division, som ligner, at de har fundet deres måde at spille på. Og som ved, hvordan det er at slå OB på hjemmebane. Så jeg tror, det bliver en spændende opgave. Og så kan man jo, hvis man... er lidt nysgerrig på dem, kan man jo lægge mærke til Jakob Jessen, der render rundt og spiller på venstresiden. Gammel OB'er? Ja, han er ikke gammel, men... tidligere. Han er tidligere. Han er vel kun første eller anden år senior. Ja. Jeg har spillet på Akademiet i OB i rigtig mange år. Kom til fra Svendborg, mener jeg, det var. Lækker venstrefod. Men det kan man jo lige holde øje med, hvis man ser kampen og tænker, at det var en, der var i OB også. Nummer 8. Ja. Benjamin, de ligger nummer 2, Fredericia, og jo så styret af en gammel OB'er, eller han var i OB et par sæsoner, Michael Hansen. Ja. Altså, hvordan vurderer du deres sådan styrke og niveau? Jamen, det er jo nok et af de bedst spillende hold i første division, når de spiller godt. De spiller god fodbold. De spiller jo det, som den gængse fodboldfan i Danmark nok kalder Kent Nielsen fodbold. Ja. Fordi det er mange afleveringer på små områder. Ja, han har også været i Silkeborg, Michael Hansen jo. Det har han nemlig. Og trænet dem lige inden Kent rykkede Silkeborg ret suverænt op fra første division. Og så tog Kent over. Men de spiller god fodbold. De har nogle gode fodboldspillere. Rigtig gode boldspillere. Men vi så også i det omvendte opgør, hvor Fredericia også kom til kampen i Odense. I rigtig gode form, og man sad og tænkte, okay, nu er det måske den første sådan alvorlige prøve, der kommer fra OB på hjemmebane mod et hold, der er godt kørende. Og der rensede OB dem fuldstændig. Det er så også den bedste, helt støbte indsats, OB har leveret i sæsonen. Fordi der var OB gode over hele kampen, synes jeg. Ja. Vinder 3-0, 3 mål af Luka. Så jeg håber, at OB vælger at gå ind til kampen med en tro på, at man kan gå højt på dem, og man kan være bedre end dem, og man kan skrue den op i et tempo, de normalt ikke spiller i. Fordi så tror jeg også, at OB bliver bedre igen. Men hvis OB går passivt ind til kampen og giver Fredericia tid på bolden, så får vi det svært nede i forsvaret, fordi de flytter bolden hurtigere end vores defensiv kan bevæge sig. Ja. Så hvis OB går ind til kampen med stor tro på, at man kan være det bedste hold, og at man
vil have bolden, så får Fredericia til at tale med, og så vinder OB også kampen. Men hvis man vælger at gå lidt afventende ind til den, så bliver det en rigtig, rigtig svær opgave, for det er et fornuftigt fodboldhold. Ja, det har vi jo set før i Fredericia, det der med OB og svære kampe derovre. Og Parson, det skal vi jo selvfølgelig lige runde. Hvor meget fylder de her dårlige oplevelser, OB har haft i Fredericia gennem årene, og særligt den seneste, som jo ret præcist er et år siden. Hvad er det noget, du ligger vågen om natten? Ah, det er for tidligt at ligge vågen over en kamp, der ligger ja. Så langt ude i fremtiden. Jeg tror, det fylder mere ved os fans, end det gør for spillerne og staben, fordi det begrænser også i den opstilling, som kommer til kamp i Fredericia, så hvor mange der var med i den blamage senest i pokalen. Så jeg tror ikke, det fylder en hel masse, når de går ind. Og det har været pokalkamp, der hvor vi har blevet klasket ud af den i Fredericia nogle gange. Vi har heldigvis ikke mødt dem i ligasammenhæng, så det er en anden opgave, men det er et hold, der på sine gode dage er rigtig, rigtig effektivt. Der er masser af fart og god bevægelighed, possession football. Så jeg synes, det er det klassiske Fredericia setup med at lege lidt spillere i øst og vest, og så få lidt ind, som man kan se andre steder. Det er jo deres lod i fodboldhierarkiet i Danmark er, og det er dygtigt sammensat. Og selvom vi nogle gange råber over i Bjørn Vestrup-dagen, at der kom rigtig mange spillere ind, så står Fredericia det der hver eneste år, henter 10-12 nye ansigter ind, men de formår, de har et klart koncept under Michael Hansen, og spillerne er hurtigt til at adaptere til det og falde ind i det, og ifølge dem, der følger Fredericia tæt, så er det jo det stærkeste hold, de har haft i de der sølvbrillops 25 år. Så hvis de sådan for alvor skal tæt på en oprykning til Superligaen, så tror jeg også, de tænker, at det kunne godt være i år, at de måske kunne være med. Så det er en af de sværeste kampe, OB får den her sæson. Tror du også det, Andreas? Er det en af de sværeste kampe i sæsonen for OB? Ja, det kunne det godt være. De har også Horsens ude, som de nok kommer til at spille igen. Videre ude, det bliver en af dem i hvert fald. Ja. Jeg må sige, nu kigger jeg lige der. Det er jo faktisk kun i den startopstilling, OB har i dag, der er der tre af dem, der startede inde. Og det var faktisk præcis et år siden, 1. november 23. Ja, hvis det var en fredagskamp, var det på årsdagen. Så det var, så, ja, faktisk. Andreas Alms sidste kamp. Så det var Mihailo og Bjørn og Max Ejdom, der startede inde. Som er okay. Nok af dem, vi tænker, de starter nok også inde på til næste runde. Gruppe. Jamen han starter så ikke i dag. Nej, det er rigtigt. Han starter inde der. Ja. Så der var Bjørn, Max og Mihailo som de eneste. Ja, det er vildt nok. Det er vildt nok. Men som du sagde, Benjamin, i Odense, der bliver der taget en form for revanche her for et par måneder siden. Hvilket kampbillede forventer du på søndag? Jamen, jeg håber virkelig, at det bliver et kampbillede, som OB greb første halvleg anden i dag. Fordi vi skal ture presse højt på dem. Fordi så kommer der også nogle fejl fra dem. Fordi ja, de er gode boldspillere, men de er også meget, meget, meget tro imod at spille på den måde. Så hvis du presser højt på dem, så vil de stadig prøve at spille den ud af det, og det skal give nogle muligheder. Det gjorde det også i det omvendte opgør i Odense. Så jeg tænker, OB har meget læring fra den kamp, som man kan tage med ind til det næste, i forhold til, hvordan det skal gribes an. Og det vil overraske mig helt vanvittigt meget, hvis Fredericia går anderledes til kampen, end de gjorde i Odense, fordi det er deres måde at spille fodbold på. Og det plejer de sgu meget tro mod, uden jeg har set samtlige Fredericia-kamp i første division i de mange år. Så jeg forventer, at kampbilledet, hvor OB viser, at vi er bedre hold end Fredericia, og at vi kan skubbe kampen op i et højere tempo, end Fredericia kan. Så er det jo vigtigt, at vi kommer med noget fysik. Tribul bliver vigtigt derinde i nærkampene. Fordi ja, det er gode boldspillere, men de er ikke så store. Så fysisk skal vi også være ovenpå i kampen, og bruge det som en styrke. Okay. Er der en sidste replik her, noget I brænder ind med i forhold til den kamp her? Det ser ikke ud sådan, så tager vi et... Har du lige en lille ting? Nej, altså jeg tænker, jeg er ikke så nervøs for i etableret spil, når Fredericia har bolden. Der tænker jeg godt, at vi skal gøre det, hvor jeg tænker, at vi skal være rigtig opmærksomme. Det er, når vi selv har bolden og er i etableret spil, at det er der, vi skal passe på, at vi ikke smider den væk i nogle ugunstige positioner, fordi de har et omstillingsspil, som er rigtig effektivt, og får de sat deres kanter i scene, så kan... Med den fart, Fredericia har, så kommer OB's lidt,
lidt tungere bagkæde i hvert fald i nogle problemer, fordi vi har ikke, også med det personel, der måske nok er til rådighed, så er det ikke farten, vi er stærkest på. Så der tænker jeg, det er det, OB virkelig skal være, hvor vi kan blive straffet i omstillingerne. Og det er det, vi skal være skarpest i, så der er det med at tage de kloge beslutninger. Stemmer fra Ådalen præsenterer Mit Tip. Screw down a little bit the expectations. Ja, vi runder altid af med at give et bud på resultatet af OB's næste kamp, og det er jo altså på søndag den 3. november kl. 15.00, at OB møder Fredericia på udebane. Benjamin, hvad ender kampen? 1-3. Du tror på en 3-3, OB? Ja. Stærkt. Ej, Bæk, det var ikke godt nok. Skal du lige have lidt til at tænke på, jeg vil da gerne have parsum i baghunden. Ej, nu får du den parsum. Jamen sidst jeg var med, der bød jeg på en 3-1-sejr 2B mod Køge. Ja. Det gør du aldrig igen. Det var forfærdelig idé, jeg fik der. Ja. Så nu skal vi tilbage i gænge, og jeg tror på, at OB taber den der kamp 2-1. Det er bedst, når jeg melder sådan. Ja, præcis. Godt nok. Okay. Kæft, der mente, det var en vild tilstedeværelse. Du har bare skulle frygte det værste i alle scenarier. Nej, men det er, du kan sgu høre, hvor meget råd jeg har fået, fordi det her tipper, hvor mange, der har beskyldt mig, for det var min skyld, at OB tabte til Køge. Jeg synes ikke, min indsats var så dårlig som dem nede på banen, men alligevel så må jeg jo tage noget af det på min kappe og sige, det skal ikke ske igen. At vi sidder og tipper 4-1 sejre, 4 sejre til OB, så jeg er ret sikker på, at der kommer flere OB-sejre nu. Så det, og i bund og grund, så er der jo ikke nogen af de her panelister, der rammer de der resultater. Ikke så sit, det sker. Det er ikke det, folk skal spille deres penge på. Nej. Nå, André. Der var en, der nappede dit debut, eller hvad? Ja, det var der. Undskyld. Nej, det var dog ikke dig. Nej, men altså, OB har lukket mål ind de sidste 6 kampe. Ja. Så det tror jeg desværre også, de gør her. Jeg har ikke ramt rigtigt, men jeg har faktisk været okay til at ramme, når der var mange mål i de kampe, jeg har sagt langt. Så lad os da håbe, det bliver en fed kamp, og så siger jeg 4-2 til OB. Okay. 4-2, det er også et fedt resultat. Mm. Vi må se. Det er lidt spring fra 3 til 4-2. Ja, det må vi sige. Jeg er altså heller ikke helt sikker på det, Parsum. Det er en udkamp. Det er i Fredericia. Jeg kan ikke huske, hvornår OB sidst har vundet i Fredericia. Der var et par pokalkamp også. Der var sådan 5-3'er en dag en gang. Kan du huske, ikke det? Jo, der var en. Men ja, det er også en ud af 4. 2009. Ja. Det er meget godt givet op. Jeg tror på 2-2. 2-2, også fordi det er sådan to hold, der gerne vil lidt noget fremad banen, som du siger, Andreas. Og så håber jeg har ret. Så bliver det lidt sjovest. Ja, det er det. Vi må se. Det var i hvert fald budene herfra, og ved det er vi nået til vejs ende. Jeg vil sige tak for i dag. Tak til dig, Benjamin. Selv tak. Tak til dig, Parsum. Og tak til dig, Andreas. Det var en fornøjelse at have med. Tak til TV2 Fyn for at hjælpe med det her kameraudstyr her. Tak til medlemmer af Klub SFO, der støtter Stemmer for Ådalen. Og så er der egentlig bare til at sige tilbage, at det må få den tilbage i næste uge med masser af godt indhold. Hold øje med de forskellige kanaler. Mit navn er Martin Davidsen. Jeg siger på genhør og på gensyn. Yeah.